Det første punkt på dagsordenen er hasteforespørgsel nummer F23, forespørgsel til statsministeren om, hvornår regeringen vil indkalde til forhandlinger om en sundhedsreform af hr. Martin Geertsen, Venstre, Liselotte Blixt, Dansk Folkeparti, Per Larsen, Konservativ Folkeparti, Lars Boje Mathiesen, Nye Borgerlige og Henrik Dahl, Liberal Alliance. Jeg gør opmærksom på, at afstemning om eventuelle forslag til vedtagelse udsættes. Datoen for afstemninger vil blive meddelt snarest muligt. Så er det for begrundelsen. Ordførerne for forespørgerne, hr. Martin Geertsen, Venstre, værsgo. Tak for det, og tak for ordet. Den 7. februar 2020 der kom der et fælles opråb fra KL, Danske Regioner, PLO, Yngre Læger, Overlægeforeningen, FOA, HK, Sundhedskartellet med det klare budskab, at der er behov for en reform af sundhedsvæsenet. Nu står vi her 2 år efter, og der har stadig ikke været indkaldt til forhandlinger om den sundhedsreform, som aktørerne i vores sundhedsvæsen hungrer efter. Gentagne gange er vi blevet lovet af både statsministeren og sundhedsministeren, at nu var forhandlingerne lige om hjørnet. Nu skulle vi i gang. I forbindelse med Folketingets åbningsdebat i oktober 2020 sagde statsministeren blandt meget andet, lad os lave en sundhedsaftale næste år, og lad os lave den bredt. Vi har brug for en sundhedsreform. Vi har et sundhedsvæsen, hvor personalet er dygtigt, men der mangler desværre sammenhæng mellem kommuner og sygehuse. Men der er desværre ikke sket noget. Vi er ydermere ærgerlige over, at statsministeren i sin nytårstale valgte at udskyde en forhandling om en sundhedsreform, og det oven i købet på ubestemt tid. Og når vi er så ærgerlige og utålmodige, så er det fordi, at det danske sundhedsvæsen har behov for en reform. Patienter og personale har behov for, at knapperne bliver stillet rigtigt i det danske sundhedsvæsen. Og hele forarbejdet er jo lavet. Analyserne, de ligger der. Det sørgede den tidligere regering for. Så er der efter vores opfattelse ikke noget at betænke sig på. Regeringen undskylder sig med, at vi jo har haft en pandemi. Men det har vi jo for det første ikke i samfund i 2,5 år, den her regering har haft magten, og for det andet så illustrerer pandemiens indvirkning på sundhedsvæsenet, at det haster med at komme i gang. Sygehusvæsenet er presset, det ser vi for tiden, og det går ikke over, fordi vi venter. Tværtimod, så kommer det til at ramme patienter og personale hårdere og hårdere, jo længere tid vi venter. Jeg skal vende tilbage til det i min ordførertale, men hele pointen i en reform bør være at aflaste sygehusene og aflaste personalet på sygehusene, så de i højere grad har kræfter og ressourcer til at tage sig af de patienter, som virkelig har behov for den højt specialiserede behandling. Det skal vi gøre ved, at vi styrker det nære sundhedsvæsen, altså alt det udenom sygehusene. Vi synes, det er en undladelsessynd, at regeringen fortsat ikke har fået gjort noget ved en robustgørelse af det danske sundhedsvæsen. Jeg ser frem til debatten om dette vigtige tema. Tak for det. Det var begrundelsen, og så går vi over til besvarelsen, når vi lige har fået spritet lidt af. Tak for det. Så er det statsministeren. Tak for det, formand, og tak for invitationen til at sætte nogle ord på regeringens kommende sundhedsreform. Vi har et vigtigt arbejde, som vi allerede har fået understreget her fra forspørgerens side, og regeringen er mindst lige så utålmodig for at komme i gang, som jeg kan forstå, at spørgerne og Folketingets partier er. Og vi skal præcis gøre vores sundhedsvæsen både stærkere og mere robust. Patienten skal i centrum. Det nære sundhedsvæsen skal udbygges og rustes til at spille en større rolle. Og så skal der være en langt bedre sammenhæng for patienterne mellem det, der sker der, hvor de har hjemme, altså i deres kommune, hos deres praktiserende læge, og det, der måtte foregå på sygehuset. Det handler om styrket forebyggelse, færre genindlæggelser og et bedre forløb for den enkelte patient. Og medarbejderne, vores vigtigste ressource i sundhedsvæsenet, skal have ordentlig tid til at udføre deres arbejde. Endelig, og det er selvfølgelig vigtigt for mig at understrege, så skal det behandlingsefterslæb, som er opstået under pandemien, indhentes. Ventetiden skal ned. Efter snart 2 år med corona er der ikke nogen tvivl om, at der er udfordringer i vores sundhedsvæsen. Rigtig meget i sundhedsvæsenet fungerer godt. Det oplever vi jo selv, når vi er patienter der. Men der er også udfordringer. Der er, som tingene står lige nu, for mange patienter, der venter på behandling, og mange steder er det også svært at skaffe det personale, der er brug for. Vi vil derfor præsentere vores udspil til en sundhedsreform og indkalde til forhandlinger her i første kvartal af det år, vi netop lige er gået i gang med. Vi er i øvrigt allerede gået i gang. Vi har taget en række skridt til at lette det akutte pres på sundhedsvæsenet, sammen med SF, Radikale Venstre, Enhedslisten, Alternativet og Kristendemokraterne.
har vi vedtaget en coronavinterpakke, der skal hjælpe sundhedsvæsenet igennem de her vintermåneder. Der er også afsat penge til hurtigere sagsbehandling af ansøgninger fra sundhedspersonale fra tredjelande, ligesom det er aftalt, at kommunerne skal aflaste sygehusene, hvis det bliver nødvendigt. Og både, og det er vigtigt at sige, i 21 og 22 får regionerne dækket alle deres udgifter til afvikling af den behandlingspukkel, der følger af pandemien. Regeringen har lige siden vi tiltrådte for 2,5 år siden sat velfærden først og investeret i sundhed. Sammen med kommuner og regioner har vi aftalt de største velfærdsløft i 10 år. Vi har afsat penge til 1000 flere sygeplejersker og til en styrket behandling, god behandling i psykiatrien. For i modsætning til tidligere regeringer og politiske flertal, så tror vi ikke på, at man kan spare sig til bedre velfærd, eller at vi kan hjælpe flere patienter ved at underfinansiere vores sundhedsvæsen. For nylig præsenterede vi så nye tiltag. Vi foreslår at oprette nærhospitaler, bruge op mod 4 milliarder kroner til at opføre dem rundt om i landet. Vi ønsker at styrke akutindsatsen, flere ambulancer, akutlægebiler eller akutbiler, og kvaliteten i den kommunale akutindsats skal også have et løft. Endelig har vi foreslået, at borgere i Danmark skal have adgang til en fast læge, og det gælder jo uanset om man bor i provinsen eller man bor på den københavnske Vestegn. Alt det er lagt frem, men vi har behov for yderligere initiativer, som jeg sagde det før. Det er også vigtigt, når vi har en debat her i Folketingssalen, at vi er ærlige og får sagt over for danskerne, at vi jo ikke kan løse alle problemer på én gang. Udfordringerne er store, og der er ikke nogen snuptagsløsninger, fordi vi kommer til at mangle medarbejdere i et endnu større omfang, end det vi oplever i dag. Derfor har vi behov for, set med regeringsbriller, det tror jeg egentlig, der er opbakning til, i hvert fald for mange partier i Folketinget, at vi får lavet en langsigtet politisk aftale omkring vores sundhedsvæsen. Og det ansvar håber jeg selvfølgelig, at alle vil være, at alle vil være med til at tage ansvaret på sig. Altså en langsigtet sundhedsreform, som både handler om det, kan man sige, strukturelle, altså patienten i centrum, mere sammenhængende forløb for den enkelte patient, mellem det, der sker kommunalt, det, der sker ved egen læge, det, der sker på sygehusene, mere fokus på forebyggelse, og så skal vi sikre, at medarbejderne faktisk har tid til at løfte de opgaver, som vi ved, at medarbejderne gerne vil løfte. Tak for. Tak for det, og nu er der så mulighed for de ordfører, hovedordfører, der ønsker det til en spørgsmål, og først er det her Martin Geertsen, Venstre. Jamen tak for det, og tak for statsministerens redegørelse, og som jeg sagde i min begrundelse her, så er vi jo meget utålmodige, i hvert fald i mit parti og i den blå side af den her folketingssal, fordi vi mener, at det haster med at komme i gang med en reform. Vi skal have stillet knapperne rigtigt i vores sundhedsvæsen. Vi skal have aflastet sygehusene. Det skal vi blandt andet og i meget høj grad gøre ved at styrke alt det, der foregår uden for sygehusene i det nære sundhedsvæsen. Statsministeren og regeringen har jo af flere omgange igennem de sidste 2,5 år lovet, at nu skal vi så i gang. Og nu siger statsministeren så, at regeringen vil fremlægge endnu et udspil her i første kvartal 2022, og at man også, som jeg forstår det, vil indkalde til forhandlinger i første kvartal 2022. Kan vi regne med det? Og når jeg spørger, så er det fordi, at regeringen flere gange har lovet det samme, uden det rigtigt er blevet til noget. Kan vi regne med det her, at i regeringen indkalder uanset hvad? Statsminister, værsgo. Ja, jeg var faktisk lige tilbage i historiebøgerne og kunne der konstatere, at den tidligere venstreledede regering også udskød sin sundhedsreform. Og det er ikke hverken første eller sidste gang i Danmarks historie, at en reform på et givent område kan blive udskudt. Jeg vil sige, særdeles når man kigger på de seneste 2 år, hvor ikke alene vi i Danmark, men hele verden har kæmpet med og mod en pandemi, er det jo ikke mærkeligt, at der er ting, som vi ikke har kunne gøre, som vi havde planlagt. Det ændrer jo ikke på, at vi har behov for en sundhedsreform, og når jeg lytter til de indledende ord fra venstre side i dag, og nu skal jeg jo ikke skrive, hvad der bliver sagt i debatten i dag, men jeg har da noteret mig også, hvad partier, der er tættere på os, ofte siger på sundhedsområdet, så synes jeg jo i virkeligheden, det indikerer, at vi har meget den samme analyse af, hvad det er, der er nogle af problemerne i sundhedsvæsenet, og derfor tror jeg da så også på, at vi kan få lavet en bred aftale. Det vil være godt.
Så er det fru Liselotte Blixt, Dansk Folkeparti. Mange tak, og tak til statsministeren for at sætte et tidsperspektiv på, hvornår vi kan begynde at tale om det. Men det var jo sådan, at statsministeren i nytårstalen sagde, at det jo ikke var tid til at gennemføre store forandringer på sundhedsvæsenet. Så det lød jo bare, som at skubbe det ud, og det gjorde jo også, at vi har flere sundhedsprofessorer. Vi har formanden for Lægeforeningen, vi har danske regioner, der alle sammen siger, at vi kan ikke bruge coronakortet mere. Gør det ikke indtryk på statsministeren, at der faktisk er så mange professionelle fagfolk, der er uenige med statsministeren? Statsminister? Ja, en gang imellem er hukommelsen måske lidt kort. Altså, når man tænker på, hvad vi har været igennem som samfund, og hvad vores sundhedsvæsen har været igennem, så står jeg ved min ord om, at der havde det ikke været det rigtige også at gennemføre store strukturforandringer i sundhedsvæsenet. Og hvis vi kigger på mange af vores medarbejdere, så løber man jo for stærkt og har gjort det over en længere periode. Men nu er vi i en anden situation. Mere end 90% af de plus 65-årige i Danmark har nu fået det tredje stik mod covid-19. Og selvom vi har stor smitte i Danmark og vil blive ved med at have det et stykke tid, måske også endda endnu større efter børnene heldigvis er kommet tilbage i skole, så har det ikke den afsmittende effekt på alvorlig sygdom og på intensiv indlæggelser, som det havde til på grund af vaccinerne. Og derfor er vi i en anden situation. Det er jo også derfor, vi forhåbentlig får løftet restriktionerne på store dele af kulturlivet. Og det gør selvfølgelig også, at nu skal vi så have den her sundhedsreform, som vi jo er gået i gang med i forhold til nærhospitaler eksempelvis. Men de andre ting skal vi også have med nu. Så er det Per Larsen, Konservativ Folkeparti. Tak for det, og tak til statsministeren. Undskyld for at møde op her. Så har jeg et par spørgsmål. Jeg blev faktisk så glad, da jeg hørte til statsministeren, fordi vi tænker jo de samme ting. Vi ved det jo godt, altså, hvor udfordringen de er, hvad det er for nogle problemer, vi står overfor. Og en af de store udfordringer i forhold til at nå de der målsætninger for at komme i mål, det er jo også, at der er personalemangel, medarbejdermangel i stor udstrækning. Derfor bedrøver det mig faktisk også lidt, da jeg så, at Arnepensionen, den største gruppe af dem, som faktisk har søgt Arnepensionen, det var rent faktisk sundheds- og plejepersonale. Men lad det nu ligge. Men det, der, jeg hæfter mig ved, det var det her med, at statsministeren siger, at vi skal alle sammen have en fast læge. Og der er det jo selvfølgelig en praktiserende læge, man tænker på, og dem mangler vi, og det har vi gjort i rigtig lang tid, og vi ved også, at prognosen siger, at der bliver større behov for flere praktiserende læger. Og så kan jeg jo ikke lade være med at spørge efter, hvorfor er det så, at der er modvilje i regeringen i forhold til, at jeg jo stillede et forslag om, at vi skulle sikre os, at vi fik uddannet tilstrækkeligt mange praktiserende læger, til at vi kunne op på de der 5.000, som der bliver behov for fremadrettet. Statsminister. Der er ingen tvivl om, at adgangen til en fast læge er rigtig, rigtig vigtig. Og vi er udfordret, har jo været det over en årrække i Danmark, både nogle geografiske områder, som ordføreren og jeg kender godt til, men det gælder jo også i dele af hovedstadsområdet, at det faktisk er svært at få adgang til en læge. Det er jo ikke lykkedes, kan man sige, tidligere at få løst det problem, men jeg lytter mig egentlig til, at der er bred opbakning til, at det er noget af det, der skal adresseres i en kommende sundhedsreform. Og derfor håber jeg selvfølgelig også, at vi kan blive enige om det. Og her spiller uddannelsen af læger en vigtig rolle. Og i øvrigt også, at vi får uddannet læger i hele Danmark. Jeg kan jo godt huske, hvor meget kritik der var af, da der også skulle uddannes læger i Nordjylland. Jeg husker sågar, der var nogen, der mente, at kvaliteten af uddannelsen ville falde. Men set med nordjyske briller er det jo ualmindeligt godt, at der nu bliver uddannet læger i Nordjylland. Så selvfølgelig skal vi også diskutere uddannelsesspørgsmålet hen ad vejen. Hr. Peter Velblom, Enhedslisten. Tak for det, og tak for talen. Jeg vil bare understrege, at vi i Enhedslisten også absolut deler den utålmodighed, efter at vi kommer i gang med de forhandlinger omkring en sundhedsreform. Men jeg synes jo også, det er væsentligt at understrege, at når vi står med de udfordringer, vi gør i dag, så er det jo fordi, at adskillige års skiftende regeringer, herunder også socialdemokratiske regeringer, men jo meget høj grad også borgerlige regeringer, har kørt en politik, hvor man har underfinansieret, og hvor man har kørt med et effektiviseringsregime, som har betydet, at man reelt ikke har betalt for de opgaver, man har bestilt. Så derfor har jeg to spørgsmål til statsministeren. Den ene, er statsministeren enig i, at der er et efterslæb i forhold til investeringer i sundhedsvæsenet, og en forudsætning derfor også er en velfærdslov, hvor vi garanterer, at vi betaler for de ydelser, vi kommer til at bestille fremover. Og som det andet, statsministeren nævner også udfordringen i forhold til personale, fordi uanset hvilken struktur vi laver, så er vi jo fuldstændig afhængige af, at vi har dygtig og dedikeret sundhedspersonale, som det også har vist, at vi har under coronaen.
Men vinterpakken udløber snart. Hvad er regeringens svar i forhold til de midler, der udløber nu? Tak for det. Ordfører, statsminister, værsgo. Ja, jeg ser samme udfordringer på økonomi, fordi jeg tror sådan set ikke, det er så svært at blive enige bredt i Folketinget om, at vi har behov for et sundhedsvæsen, der er tættere på danskerne. Både hvad angår nærhed, men også et bedre samarbejde mellem. Og det er jo det, der er problemet i dag, at man kan ryge ned imellem to eller tre forskellige stole, og der bliver brugt for meget tid på koordinering. Det tror jeg sådan set godt, vi kan blive enige om. Men jeg må jo også sige, nu er det jo meget svært at få indblik i, eksempelvis hvad den konservative økonomiske politik er, nok fordi den ikke er skrevet, men med det, der bliver lovet danskerne med store skattelettelser, så ved vi jo godt, hvad det kommer til at sætte sig i. Det er besparelser på velfærden, fordi sådan går det som regel, når man har en borgerlig regering i Danmark, sådan tror jeg faktisk altid, det har været. Og man kan ikke drive et godt offentligt dansk sundhedsvæsen, ligesom man ikke kan drive en god folkeskole, eller et godt uddannelsessystem, eller en god ældrepleje, hvis ikke man også har viljen til at investere det, der skal til. Og det kan man jo også begynde at se nu efter 2,5 år. I dag er der et politisk flertal i Danmark, der vælger at investere i uddannelse, og vi har med de aftaler, der er lavet med kommuner og regioner, også valgt at investere i den borgernære velfærd. Det er ikke nok, men vi er kommet godt derhen af. Er det her Lars Boje Mathiesen, Nye Borgerlige? Tak for det, og det er jo som om, at man havde tænkt på, hvad jeg vil spørge om, for det er netop økonomien i det. Og der har vi jo fremlagt et finanslovsforslag, hvor vi netop investerer massivt i sundhedsvæsenet. Men så slår det mig lidt, fordi den socialdemokratiske ordfører, dengang sundhedsordføreren, hr. Flemming Møller Mortensen, sagde, at det her, man ikke mener, at det vil koste flere penge at lave det her. Jeg forstår godt, at det koster en anlægsinvestering, men at det reelt set ikke i drift, så vil vi betyde mere, fordi at man flytter nogle opgaver ud, og pengene følger med. Og det bekymrer mig lidt. Jeg håber, at vi måske kan sætte barn højere op, så vi også gerne vil have et løft generelt set på det her. Så jeg bare spørger, om det er rammen. Det er bare for at komme lidt nærmere på det. Om rammen er, at det her skal gå i nul i driftsomkostninger, når man har lavet de anlægsinvesteringer, som jeg er helt med på, som der skal laves. Statsminister? Jeg går ikke rundt og hverken tror eller tænker, at vi løser alle problemer i det danske velfærdssamfund ved blot at tilføre flere penge. Det sagde jeg i øvrigt også meget klart i min nytårstale. Jeg tror, vi kan vinde rigtig, rigtig meget på alle velfærdsområder ved at komme af med det meget, meget omfattende bureaukrati, den meget omfattende regulering af det, der foregår både på skole- og uddannelsesområdet, børne- og ældre- og sundhedsområdet. Men man kan ikke stå i en situation med de demografiske forandringer, der sker af vores samfund, hvor vi både lever længere, der kommer flere ældre, samtidig med, at der også bliver flere børn, men faldende ungdomsårgange, og påstå, at det ikke er nødvendigt at bruge flere penge i velfærdssamfundet. Det kan ikke lade sig gøre. Alternativet til det er besparelser. Og derfor, når vi har den demografi foran os, og det er det vilkår, vi skal træffe politiske beslutninger på baggrund af og funderet i, så bliver man nødt til, i mine øjne, at dække det demografiske træk. Ellers vil det betyde besparelser for mange steder. Hr. Jens Rohde, KD. Nej, vi har fået lidt i... Nå, ja. Jeg hjælper lige min urutinerede kollega her. Ja, tak for det. Det ligner ikke, at Jens Rohde giver ordet videre. Nej, så nej, det har vi nej, lige aldrig prøvet nej, før. Nej, dog ikke. Dog ikke. Jeg vil gerne takke regeringen og statsministeren for, at man rent faktisk hældte den sundhedsreform ned ad brættet, som lå på bordet fra den tidligere regering. Hvorfor? Fordi det var en reform forklædt, eller en spareøvelse forklædt som reform. Og der vil man jo også nedlægge regionerne, hvad jeg kraftigt vil advare regeringen og begynde at lege med tanken om. Og det bringer mig så ind i mit spørgsmål, fordi netop for at følge op på økonomien, man kan ikke blive ved med at bilde folk ind, at man kan få det hele til det halve. Og i min optik lavede, og jeg har selv stort ansvar for det, for jeg var selv med til at lave den reform med regionerne i sin tid, lavede man en kapitalbrøler. Jeg lavede en kapitalbrøler sammen med hr. Lars Løkke Rasmussen, da vi fjernede skatteudskrivningen fra regionerne, fordi man har ændret så fundamentalt i den økonomiske struktur. Hvad er regeringens synspunkt i forhold til skatteudskrivning tak, til regionen? Tak, Jens Rohde. Nu får vi svar fra statsministeren. Ja, den kender hr. Jens Rohde godt, men jeg synes egentlig, der er god grund til at vælge den her diskussion, fordi det er jo helt rigtigt, at den sundhedsreform, der lå på bordet, da folketingsvalget blev udskrevet, det var jo igen en yderligere centralisering af
der blev sagt noget andet, men også her var der tale om en yderligere centralisering. Og det har vi behov for i en sundhedsreform også at gøre op med. Og man kan sige, jeg synes, det er vigtigt, når vi diskuterer, altså sundhedspolitikken er noget af det, der er aller vigtigst for danskerne. Og det er rigtig, rigtig klogt og godt, hvis vi kan lave brede aftaler på det her område. Noget af den centralisering og specialisering, der har fundet sted, har været til det gode. Og det er der grund til at rose skiftende regeringer for. Altså vi er blevet bedre på kræftbehandling, vi er blevet bedre på hjerteområdet. Og på en række af specialerne, der har vi behov for, kan man sige, et centraliseret sundhedsvæsen for at yde den allerbedste behandling. Men rigtig mange af os kommer jo til at møde sundhedsvæsenet på en anden præmis. Fordi vi er kronikere, fordi vi bliver ældre, eller fordi vi måske har en sundhedsudfordring, som godt kan klares tæt på. Og det nære sundhedsvæsen, det har været nedprioriteret, tak, synes jeg, i for høj grad. Når jeg er lidt skarp i forhold til overholdtiden, så er det fordi, jeg forudser, at vi kommer i tidsnød. Hr. Martin Lidegaard, Radikale Venstre. Ja, og tak for dine bemærkninger til statsministeren. Vi er også utålmodige, men vi er mest optaget af, at vi får en god, langsigtet aftale, der rækker frem og løser problemerne. Og jeg er især glad for de meldinger, der er kommet om, at statsministeren går efter en bred aftale hen over midten. Og det er egentlig, fordi jeg oplever, at det er hen over midten, at der er den største forståelse for det, vi nok ser som den mest aktuelle og langvarige udfordring for sundhedsvæsenet, nemlig mangel på kvalificeret personale. Mangel på arbejdskraft er blevet i alle dele af danske samfund i dag, som statsministeren også adresserede i sin nytårstale, men i sundhedsvæsenet tror jeg, alle kan mærke, at mangel på sygeplejersker, jordemødre, læger har nået et niveau, der ikke bare lige løses med et fiksgreb eller en løsning. Og jeg tror, der er en større forståelse hen over midten for, at der skal mange instrumenter, redskaber til at løse det. Og mit spørgsmål til statsministeren er derfor også, vil statsministeren og regeringen kigge fordomsfrit på det? Det er jo klart, der skal flere uddannede til. Det er også klart, der skal mindre byråkrati. Men hvad med udenlandsk arbejdskraft for eksempel? Kunne det også løse en del af det? Statsminister, værsgo. Ja, det løser jo allerede en del af det i dag. Altså, vi har rigtig mange ansatte i det danske sundhedsvæsen, som enten har minoritetsbaggrunder, som er bosiddende i Danmark, eller som kommer hertil udefra. Jeg tror faktisk, vi har så mange dygtige medarbejdere, hvis man kigger på hele, altså det, den samlede sundhedsindsats, at vi vel er der, hvor vi vil i dag kunne sige, at vi ikke vil kunne få det til at fungere, hvis alle de mennesker forlod vores sundhedssektor og vores pleje- og omsorgssektor. Så det er en del af løsningen, og det er mangel på arbejdskraft er en del af problemet, men der er også andre. Og det vi også kommer til at diskutere med hinanden, er jo, at vi i mine øjne stadigvæk bruger for mange af vores sundhedsmidler, når skaden er sket. Vi bruger jo langt størstedelen af midlerne i sundhedsvæsenet, når folk er blevet syge, på at reparere, på at behandle, på at medicinere. Og ved jo godt, at hvis vi bliver bedre til forebyggelse i Danmark, så vil vi ikke alene spare nogle sundhedsmidler, som kan bruges bedre. Vi vil også få bedre liv. Og når vi kigger ind i, at de fleste af os kommer til at leve længere, og givet også for flere kroniske sygdomme, så skal forebyggelsen også have en meget mere central placering. Fru Kirsten Normann Andersen, SF. Tak for det, og tak for besvarelsen. Jeg hører til en af dem, der synes, at det var lidt held i uheld, at corona trods alt kom først, før en sundhedsreform, og at vi ikke havde fået nedlagt regionerne eksempelvis, inden at vi stod midt i en coronapandemi. For jeg synes, corona har været et forstørrelsesglas på nogle af de sprækker, der er i sundhedsvæsenet. Jeg synes også, det har lært os noget om, hvordan at vi kan løse opgaver på en anderledes, mere rationel og effektiv måde. Så der er rigtig meget viden, som vi i virkeligheden kan tage med os ind i fremtiden. Men mit spørgsmål går i virkeligheden på, om det er klogt på nuværende tidspunkt sådan at kaste alt op i luften, eller om det bliver vigtigt at prioritere nogle af de mest åbenlyse problemstillinger, der er i samfundet lige nu. Altså opråb fra sygehusene, som TV2-dokumentaren viste for nyligt, viste jo netop et personale, som er presset helt urimelig meget. Så presset i sundhedsvæsenet og manglen på personalet, både i kommunerne og i regionerne, er det i virkeligheden ikke nødvendigt at adressere det problem først. Statsminister? Altså jeg vil sige, det hele taget synes jeg ikke, vi er der, hvor alt skal kastes op i luften. Og vi bliver nødt til, når vi har de politiske diskussioner, det gælder sundhedspolitikken som andre store velfærdsområder, der er ganske meget, der fungerer godt. Der er truffet mange beslutninger igennem årene, som står ved magt, og som også bør stå ved magt. Det ændrer ikke på, at der er udfordringer, som vi skal have løst. Jeg er meget enig i, at corona jo har været et forstørrelsesglas på os alle sammen, og på vores evne til at håndtere svære situationer og udfordringer. Det har der også været i sundhedsvæsenet. Efter første bølge,
Der gjorde jeg mig selv den umage at være rundt nogle steder i det danske sundhedsvæsen og snakkede med forskellige medarbejdergrupper om, hvad stod tilbage. Og en af de ting, der jeg tror faktisk blev nævnt flest gange, det var, at hierarkiet forsvandt under første bølge. Der var ikke forskel på at være sosu eller overlæge. Der var ikke nogen unødvendige møder. Der var ikke nogen processer. Og måske var det heller ikke altid, man levede op til alt det, som Folketinget har pålagt i sundhedsvæsenet, at man skal. Fordi det var patienten, der var det eneste, der var vigtigt. Måske skulle vi også lære det. Tak til statsministeren. Der er ikke flere korte bemærkninger i denne omgang. Sjovt at diskutere sundhedspolitik her i Folketinget. Det er rammen. Så er det sundhedsministeren. Tak for det, formand. Ja, tak for ordet. Ja, altså et par ord først om corona-pandemien. Den har vist nemlig, jeg er enig, det har været et forstørrelsesglas, og når det drejer sig om sundhedsvæsenet, så har den vist jo et meget, meget omstillingsparat sundhedsvæsen. Meget, meget positivt. Men den har også vist et sundhedsvæsen, som er udfordret, når det handler om robusthed, som er udfordret, når det handler om travle medarbejdere, som er udfordret, når det handler om at få flere opgaver, stigende pres, stigende patientpres. Og de udfordringer skylder vi medarbejderne en kæmpe stor tak for hver eneste dag, også i dag, at løse med stor fleksibilitet nye arbejdsopgaver. Og under de her vilkår, de arbejder under i øjeblikket, jamen et meget, meget, meget stort pres. Og vi kan jo se, at det ikke kun Danmarks sundhedsvæsen, det er, og det kan jeg sige, jeg har ikke talt med i hvert fald med en sundhedsminister, alle dem, jeg taler med i den her tid, som ikke også fortæller mig om, at deres sundhedsvæsen og deres sygehuse er enormt påvirkede medarbejdergrupper, enormt påvirket af de ekstra arbejde og nye arbejdsformer og også ekstra pres, man har været under. Og der skal vi så være klar over, at det pres, vores danske sundhedsvæsen har været under, er jo i sammenligning med mange, mange andre lande, jamen så ligger vores epidemihåndtering og vores belastning af sygehusvæsenet heldigvis jo, lykkeligvis, på et meget mildere grad, end hvad man ser andre steder. Vi ser lige nu og her jo igen for anden gang under pandemien en mild til moderat overdødelighed, som Berlingske gennemgår i dag. Jamen så er det jo bedre end mange, mange andre lande, men det viser også meget godt jo, at vi her på vejen i tredje år med covid-19, så har vi altså den her tredje bølge, og takket være ikke mindst vores vaccineindsats og vores vaccineopbakning, så tyder den her bølge på at have et mildere forløb, i hvert fald på vores hospitaler. Men vi er ikke igennem endnu, og derfor er det min fokus, vores styrelses fokus, alle sundhedsvæsenets helt klare fokus lige nu og her i de her uger, at komme igennem den her tredje bølge på bedst mulige måde, og hvor vores stærke fokus, både i ledelserne, men også på gulvet i klinikkerne, er at løse konkrete problemer. Hvis man så skruer tiden lidt længere tilbage og ser på, jamen, hvad har regeringen så foretaget sig siden sin tiltræden? Vi har fra start af, fra dag 1, været bevidste om, de økonomiske rammer for driften af sundhedsvæsenet er nødt til at følge med antallet af patienter. Det går ikke, at der kommer flere og flere patienter, men man ikke er klar til at følge med, fordi så skal medarbejderne bare løbe stærkere og stærkere, og så hænger det ikke sammen til sidst. Og hvis man, det er jo ikke kun noget, vi siger, det er noget, man kan se konkret i de økonomiaftaler, der er lavet med kommuner og regioner. Der kan vi se, der har vi altså løftet konkret de sidste tre økonomiaftaler, som vi har stået for, løftet med samlet 8,6 milliarder. Et helt andet markant niveau, end hvad man har været vant til tidligere. Og derudover kommer jo så de aftale, de penge, som er sat af, de investeringer, der er sat af sammen med aftalepartierne i finansloven. Senest var det jo den her 1 milliard kroner, vi satte af til corona-vinterpakken, netop for at styrke robustheden, netop for at hjælpe medarbejdere og ledelser med at kunne komme igennem bedst muligt, således at vores patienter kommer igennem bedst muligt denne her vinter. Så robustheden skal styrkes. Det er en konsekvens af den demografiske udvikling. Vi får flere ældre, og den udvikling vil også fortsætte. Det er jo kun godt, at vi lever længere i Danmark, men det er klart, når man er ældre, så skal man også have mere hjælp fra sundhedsvæsenet. Det skal vi have i sundhedsvæsen, der er der for os, og det understreger jo bare vigtigheden af den her dagsorden.
Noget af det, vi har sat i gang, det er jo en aftale med Danske Regioner og med Kommunernes Landsforening om at etablere det, som er jo en... Noget af det, som var indholdet, det var ikke helt præcis indholdet fra den tidligere regerings sundhedsreform, fordi jeg var enig med hr. Jens Rode, der han sagde, at der var ting, som virkelig ikke kunne bruges deri. Men der var også nogle ting, som var faktisk fornuftige, så vi har taget det op, der var fornuftigt fra skuffen, som vi har sagt helt åbent og sagt, den her ting var fornuftig, den skal selvfølgelig justeres, fordi den tidligere regering ville nedlægge vores regioner, det vil vi jo ikke. Så den blev justeret, og det er aftalen om sundhedsklynger, som jeg ser frem til at behandle med Folketinget, som vi indgik en aftale om her i sommer, altså en strukturel ændring, hvor vi sikrer, at man som patient bliver grebet af kommunen, når man bliver udskrevet fra hospitalet af de kommuner, som ligger omkring vores supersygehuse. Det er et vigtigt skridt, og, som er med til at sikre, at vores struktur altså er fremtidssikret. Og så ser jeg selvfølgelig frem til, at det er jo et skridt, men det er klart, det er jo et vigtigt element, men ikke det eneste element i en kommende sundhedsreform. Tak til sundhedsministeren. Hr. Martin Geertsen, Venstre. Tak for det, og tak til sundhedsministeren også. Ja, sundhedsministeren for besvarelsen her. Jeg spurgte statsministeren før, om vi nu kunne regne med, at der så bliver indkaldt til nogle forhandlinger om en robustgørelse af det danske sundhedsvæsen her i første kvartal 2022. Jeg synes, mine ører lyttede mig til, at det vil statsministeren lidt ud om at svare på. Så nu vil jeg sådan set bare gentage spørgsmålet til sundhedsministeren. Kan sundhedsministeren garantere, at Folketingets partier bliver indkaldt til forhandlinger om en robustgørelse af det danske sundhedsvæsen i første kvartal 2022, uanset omstændighederne? Minister? Altså, jeg kan sige, at vi går langt mere end en robustgørelse. Robustgørelse er en af hjørnestenene, men vi går efter en sundhedsreform. En politisk aftale, meget, meget gerne en bred aftale, som sikrer, at det sundhedsvæsen, som jo allerede før coronaepidemien ramte Danmark, var på pumperne mange steder, og hvor medarbejderne knoklede og løb alt for hurtigt, alt for mange steder, og hvor patientgrupper, også af de store patientgrupper, vi har, blev kastet imellem forskellige sektorer, og man var ikke sikker på, at man blev grebet på den anden side af plankeværket, når man så blev udskrevet eller skulle ind og ud igen, genindlæggelser. Vi kender jo alle de her tal, så vores ambition er at lave en stærk sundhedsreform. Det bliver med nogle nye strukturer i forhold til sundhedsklynger, men det bliver med vores regioner. Vi vil meget gerne gøre det bredt, og vores mål er helt klart at invitere så hurtigt, som vi overhovedet kan se, at der er luft til det fra vores styrelser i vores sundhedsvæsen, og det er i det her kvartal, vi er inde i nu i år 2022. Hr. Lars Bøje Mathiesen, Nye Borgerlige. Tak. Jeg er enig i, at kapacitet er en udfordring, og det er også derfor, at det har været kritisk, at kapaciteten på f.eks. planlagte operationer er faldet med 20% i løbet af i år. I de tal, som kommer fra Sundhedsstyrelsen her i efteråret, som kom. Samtidig så kan vi kigge ind i, at omkring 51-52% af samtlige sygeplejersker, de er på fuldtid. Det vil sige, at 48% er på deltid. Er det noget, som regeringen også kigger ind i? Jeg ved, på andre velfærdsområder, skolelærer eller andre, der har man ikke altid muligheden for, at man er på deltid. Der er der krav om, at så mange skal være på fuldtid, fordi at man har bemanding nok, og man kan få det til at hænge sammen. Er det også noget, som regeringen vil gå ind og, fordi vi er enige i, der er et akut personalemangel, og der bliver et større personalemangel. Men når der kun er halvdelen af personalet, der er på fuldtid, så ligger der jo også en mængde der, som vi vil være oplagt at kigge på. Også for at skabe bedre arbejdsvilkår for dem, netop fordi der er flere på arbejde. Sundhedsminister, værsgo. Ja, det er et meget relevant problem. Tak for at bringe det op. Det er et relevant problem. Når jeg taler med, og det er jo ikke kun sygeplejersker, men vi kan oversende tallene fra forskellige medarbejdergrupper, men sygeplejerskerne er en af de medarbejdergrupper, hvor der er mange, der er på nedsat tid, så forklarer de jo, jamen grunden til, at de er det, det er simpelthen, fordi det er så presset og så travlhed, og de kan ikke sådan set følge med, hvis de også skal kunne trække vejret derhjemme, hvis de ikke går lidt ned i tid. Og det er jo et symptom for mig at se på, at det er for meget pres, for lang tid. Der er kommet flere opgaver, flere patienter, midlerne er ikke fulgt med, og så har vi situationen, hvor man løber så stærkt, at man er nødt til at gå ned i tid for at kunne følge med. Og så er det jo korrekt, hvad der bliver sagt. Jamen, det betyder så, at afdelingen får endnu flere opgaver, og hænderne bliver så endnu færre i de i timer, hvor man ikke er på fuld tid. Så det er en klar ambition, at vi skal gøre, og det vil jeg meget, meget gerne også give et håndslag også på bredt i Folketinget. Gør, hvad vi kan for at gøre det mere attraktivt og gå mere op i tid for medarbejdere i sundhedsvæsenet. Hr. Jens Rode, KD.
Jeg kan i hvert fald godt forstå, at der er mange, der frabeder sig det. Situationen tager i betragtning. Det er jo groteske vagtplaner, nogle af dem, der er på fuld tid, de er udsat for. Men det er nu ikke det, jeg vil spørge ministeren om. Det her med sundhedsreform, det lyder jo alt sammen godt. Og vi vil også gerne have en sundhedsreform. Men det er jo ikke spørgsmål om. Det er jo spørgsmål om, hvad der er i den. Og der er en ting, som har slået mig, og det er vores skrøbelighed i vores akutberedskab. Statsministeren nævner det også. Man kunne jo godt forestille sig, eller have forestillet sig, sådan lidt kontrafaktisk, at hvis vi nu havde haft et mere robust akutberedskab, at så havde vi ikke behøvet så mange restriktioner i forhold til covid-19, fordi det er jo meget det, vi indretter vores restriktioner efter. Hvilke tanker gør regeringen sig om at skabe et stærkere beredskab? Så er det sundhedsministeren. Værsgo. Jeg har prøvet at svare på det på sådan et minut, og det ved jeg, ordføreren har trænet den disciplin, og det er lidt vanskeligt. Noget af det, som vi har spillet ud med i det udspil, det deludspil, vi kom med i efteråret til en kommende sundhedsreform, jamen det er en stærkere grad af at forebygge de akutte genindlæggelser, som jo i den grad belaster patienten. Det er jo mange ældre medicinske patienter, som 30 dage efter de bliver udskrevet, så bliver det genindlagt. Og det kender vi jo selv. Det er også, når vi har familie pårørende, meget ofte ind og ud af sygehuset, meget utrygt for den enkelte, for pårørende, og jo også en stor belastning optager en seng. Og der kan man, det er jo typisk temmelig banale sygdomme, altså det er blærebetændelse, dehydrering, det kan være temmelig banale ting, som man faktisk godt kan rykke hjem hos den enkelte ældres lejlighed, soveværelset, komme hjem til dem som en akut sygeplejerske ud fra sygehuset, fra kommunen i et samarbejde og hjælpe til. Og det forebygger de akutte genindlæggelser, og på den måde robustgør det jo også sundhedsvæsenets akut indsats. Fru Kirsten Normann Andersen, SF. Tak for det. Statsministeren nåede lige at svare sidst, at hierarkiet forsvandt. Det er jeg også enormt optaget af. Jeg synes, det var fantastisk at opleve under corona, at tværfaglighed det blev dagens ret, og det skete uden konsulenthjælp og alt muligt andet. Jeg synes, det var skønt at opleve, at der var patienter, der nogle gange blev raske, mens de ventede på operationen. Det vidner om, at vores retningslinjer måske ikke altid er så kloge, som vi godt kunne tænke os. Og jeg synes, det har været fantastisk at opleve, at borgere har taget ansvar for hele epidemien og for deres egen helbredssituation og sundhed og forebyggelse og alt muligt andet. Men corona har bare også vist et enormt presset sundhedsvæsen. Blandt personalet har der været et stort pres på i hverdagen. Og hvis vi ikke skal kaste alt op i luften, og det er jeg glad for, at statsministeren sagde, at vi ikke nødvendigvis skal, giver det så ikke mening, at vi prøver at fokusere med nålestiksoperationer i forhold til det pressede sundhedspersonale primært? Sundhedsminister, værsgo. Jo, det gør det. Der er et stort pres af mange, mange historiske årsager, men også aktuelle årsager i vores sundhedsvæsen. Sundhedsvæsenet i Danmark, at hvis man måler i forhold til udlandet, jamen der er en høj effektivitet. Vi får rigtig meget for vores sundhedskroner. Når man, i forhold til, hvad vi bruger på BNP, hvad vi får ud af det, jamen der ligger vi temmelig godt. Men man må også sige, når danskerne er gået igennem, altså ild og vand, og skruer ned for deres sociale aktiviteter, og alt hvad vi gør igennem den her coronaepidemi, jamen det er jo for at redde vores sundhedsvæsen igennem. Det betyder så meget for os alle sammen. Og der må man sige, at vores medarbejdere i sundhedsvæsenet på alle hylder, hvad jeg vil sige, jamen der er ting, som ikke hænger sammen, og nu går den gaffatape ikke længere. Og derfor så, for mig at se, så er noget af det, vi skal tage fat på, det er at styrke den ledelse, der er tæt på medarbejderne. Jeg mener ikke nødvendigvis, selvfølgelig kan man også styrke ledelsen helt i toppen, men i hvert fald den ledelse, der er tæt på medarbejderne, så medarbejderne oplever reelt, at der kommer tilbagemeldinger på det arbejde, de laver. Lise Lotte Blix, Dansk Folkeparti. Ja, mange tak, og tak til sundhedsministeren for talen, som er jo en gentagelse af meget af det, vi hører. Jeg synes, at man lytter til, hvor slemt det står til, og at man ikke kan gøre så meget andet. At man glemmer, hvad man selv har gjort. At man ikke har lyttet til de sygeplejersker, der har stået hernede og strejket, og som har sagt, at der er et kaos derude. Der er en grund til, at man ikke kan køre fuld tid. Og hvis man er i tvivl om det fra nogen herinde, der bare mener, at man skal på fuld tid, så burde man måske tage en måned i praktik på et sygehus, arbejde i skiftende arbejdstider, og komme hjem til en familie, man skal passe måske hver enlig mor eller far,
og så prøve at se, hvordan man så hænger sammen. Jeg vil sige, det er værre end at have 80 timer herinde i Folketinget. Men hvor var støtten fra regeringen til de sygeplejersker, som netop er skyld i nu, at vi ikke kan have det sundhedsvæsen med alle de sygeplejersker, der skulle til for at hjælpe? Nogle gange, når vi hører både statsministeren og sundhedsministeren tale, så handler det om, at de skal op på fuld tid og alt muligt andet. Det er deres skyld. Nej. Tak for det. Der er nogen herinde, der skal tage ansvar. Sundhedsminister, værsgo. Ja, man har hørt meget dårligt efter, hvis man synes, at jeg eller andre har sagt, at det skulle være sygeplejerskes skyld, det her. Altså det, vi jo netop har fremhævet, det er, at noget af det første, vi gjorde i vores første finanslov, det var jo at sætte midler af, så vi får flere sygeplejersker. Det var en klar analyse af situationen. Der mangler sygeplejersker. De mangler kolleger. De mangler simpelthen kolleger. Og vi satte midler af til det. Jeg kan faktisk huske, at der var temmelig mange, der mente, det var en urealistisk mission, vi satte os på, at få skaffet 1.000 sygeplejersker. Men når man så går op, og det har vi jo, det er jo offentlige tal, så kan man se, at vi halvandet år efter, vi satte pengene af, altså ved sommeren, målingen der, vi lavede antal medarbejdere i sundhedsvæsenet, sygeplejersker, sommeren 2021, der nåede vi faktisk i fuldtidsbeskæftigede helårsstillinger, nåede vi 1.000 ekstra. Og det vil sige, den indsats, det er jo ikke, kan ikke stå alene, der skal masser af andet til, men det er en klar prioritet for den her regering, og også en klar opgradering af investering i sundhedsvæsenet, i sygeplejerskerne, at vi fik nogle flere sygeplejersker. Hr. Peder Hvelplund, Enhedslisten. Tak for det, og tak til sundhedsministeren for talen. Man kan sige, hvis man gerne vil øge rekrutteringen af sygeplejersker, så skulle man nok ikke have lavet det indgreb i sygeplejerskekonflikten, som regeringen gjorde sammen med et flertal her i Folketinget. Fordi hvis vi ser på nu, hvad det har haft af konsekvenser i forhold til, at vi nu står med store problemer i forhold til at rekruttere personale, ikke kun sygeplejersker, men også sosuer, også for andre faggrupper i sundhedsvæsenet, så har det jo haft nogle temmelig dramatiske konsekvenser. Og derfor vil jeg godt spørge sundhedsministeren efter, nu lykkedes det jo at presse regeringen til, også i finanslovsforhandlinger, at vi fik vedtaget den her vinterpakke, hvor vi kunne give 1 milliard til et midlertidigt løft til fastholdelse og rekruttering i sundhedsvæsenet. De midler er jo ved at være brugt op, eller bliver det i hvert fald her i løbet af januar og februar måned. Hvad er svaret så? Fordi det er jo en strukturel udfordring, vi står med. Det er jo ikke kun en coronabaseret udfordring. Det er en strukturel udfordring i forhold til at fastholde og rekruttere personale. Hvad har regeringen tænkt sig for at gøre, for at sikre, at vi kan opretholde den rekruttering? Sundhedsminister? Ja, det er en vinterpakke. Det er en coronavinterpakke. Og den skal, det er rigtigt, den bliver brugt op i løbet af den her vinter. Det er præcis efter planen. Derudover har vi jo så fra regeringens side aftalt med Danske Regioner, at der er det, når så den her bølge er begyndt at ebbe ud, og det ser vi sæsoneffekt, alt det vi kender, jamen så er der jo en kæmpe opgave, der handler om at få de her ventelister nedbragt så hurtigt som overhovedet muligt, og bruge al kapacitet, privat, offentligt, alt hvad vi kan, til at få de ventelister nedlagt. Og der har vi jo aftalt med vores regioner, at det koster også nogle penge, og koster nogle ekstra penge. Og der har vi aftalt, at den regning samler vi op, og vi finansierer fra statskassens side finansierer vi, og det er jo en aftale mellem Finansministeriet og Danske Regioner, finansierer vi den ekstra indsats, som skal ske, når vi er færdige med at håndtere selve den aktuelle coronasituation her i den her vinterbølge. Hr. Pia Larsen, Konservativ Folkeparti. Ja, tak for det, og tak til sundhedsministeren for at komme og svare på spørgsmålene. Nu har sundhedsministeren jo været sundhedsminister i 2,5 år. Og blev minister den 27. juni 2019. Og jeg tænker på, hvis nu det var sådan, at ministeren havde taget fat på en sundhedsreform der, sådan ret umiddelbart efter, at ministeren blev minister, og vi så havde fået taget fat, altså sikret, at vi fik færre patienter ind på hospitalerne, sikret, at vi lod kommunerne tage over i forhold til at løse nogle flere opgaver, alt det, der kan foretages i folks eget hjem og andre steder, at vi sikrer, at der blev udnyttet noget mere kapacitet ude hos de praktiserende læger, at alle de ting, som man kan tage sig af derude i det nære sundhedsvæsen, at man fik det organiseret i samarbejde med hospitalerne, sådan så presset ikke har været så stort på hospitalerne i dag. Havde vi så ikke i sundhedsministerens optik, og nu ved jeg godt, at sundhedsministeren ikke ville være med til at fjerne regionerne, men altså, der var jo et oplæg i skuffen, da ministeren blev minister. Tak. Kunne det ikke have været en fordel, at vi har haft et mere robust sundhedsvæsen nu? Så får vi svaret. Værsgo. Ja. Altså selv hvis det lykkes os, og det er jo det, vores ambition er, alle partiers ambition, hvis det lykkes os at få alle partier med i en virkelig god
aftale om en reform af vores danske sundhedsvæsen. Det er jo det, vores ambition er. Og det kan være, det lykkes for alle med. Det kunne være fantastisk. Selv hvis det lykkes os, så skal vi være helt ærlige for hinanden, og ikke mindst medarbejdere, og ikke mindst patienter. Det er jo ikke sådan, at paradis på jord er opfundet, altså indtrådt så på vores sygehuse dagen efter. Det ved vi jo godt. Det er jo en kæmpe stor, langsigtet investering. Et langt, sejt træk. Nye strukturer skal op. Vi er i gang med at bygge supersygehuse, der skal kobles op på de her nye strukturer. Altså derfor så må jeg sige, jamen, der skal gøres alt, hvad der kan nu og her, for at få nedbragt ventelister fra den pukkel, som der jo er i Danmark og i ja, stort set alle andre lande, jeg har i hvert fald hørt om, hørt fra i den her periode. Og så den reform, vi skal lave. Altså, vores mission er, at det skal være en reform, som man kan mærke dag for dag, men som jo først er helt udmøntet, når der går noget tid. Det må man være ærlig at sige. Martin Lidegaard, Radikale Venstre. Ja, der er ufattelig mange ting, man kunne gribe fat i den her debat, og som vi heller ikke når til bunds i dag. Og ja, det er jo rigtigt, som ministeren var inde på, at det er som om, at coronapandemien har jo ligesom understreget nogle af de problemer, vi har generelt i sundhedsvæsenet. Herunder hårde arbejdsvilkår for vores personale, herunder behovet for at satse mere på det forebyggende og primære, som statsministeren var inde på. Der er en udvikling i gang, som jeg godt kunne tænke mig at høre, hvad ministeren tænker om. Og det er, at antallet af private sundhedsforsikringer jo er eksploderet i de seneste 5 år. Og det er også taget fart under coronapandemien, som jeg forstår det. Og på den ene side, det er jo noget, der er sat i gang, blandt andet af fagbevægelsen, der inkluderer det i deres medlemskaber osv. Hvad tænker regeringen egentlig om den udvikling? Altså er det et udtryk for, at vi får et kærkomment supplement til de offentlige sundhedsydelser, eller er det et udtryk for, at vores sundhedsvæsen er sådan ved at blive skævvredet mellem dem, der har råd til at købe sig til en hurtigere og bedre behandling, i forhold til, at vi kun har det offentligt? Hvordan kigger regeringen ind? Sundhedsminister, værsgo. Jeg kigger faktisk på det meget sådan pragmatisk og uideologisk. Altså for os er det vigtigt, at vi har mere lighed i sundhed. Og der er rigtig mange parametre, ikke mindst på forebyggelsesområdet, og at sundhedsvæsenet er dårligt til at gribe patienterne, afhængig af, hvad man kommer med af social baggrund, af uddannelsesmæssig baggrund osv., som gør, at sundhedsvæsenet i dag faktisk ikke knækker, men faktisk understøtter en ubalance socialt og en social skævhed i danskernes sundhed. Og det er da klart, der kan være et parameter her, som Martin Lidegaard nævner her, som også kan være relevante, og lad os da se på dem. Det er ikke den største driver i ulighed i sundhed. Altså, privathospitalerne, de står for cirka 5% af den samlede hospitalskapacitet. Så det er en temmelig begrænset indsats, og vi bruger det jo lige nu, har vi jo lavet aftaler, hele Danmarks, alle Danmarks regioner har jo lavet aftaler med de private hospitaler om at bruge deres kapacitet i den her pressede tid. På den måde er det jo en vigtig del af vores danske kapacitet. Tak til sundhedsministeren, der er ikke flere korte bemærkninger. Så vil jeg gerne se, om I kan forventningsafstemme med hinanden. Jeg har været lidt skarp i forhold til tiden, og det er fordi, at nu har vi brugt 48 minutter. Vi har frem til kl. 15. Der er 11 ordfører for partierne, som hver skal have 4 minutter. Hvis vi så skal have statsministeren og sundhedsministeren på talerstolen igen, så kan man godt begynde at regne ud, at så er der ikke meget tid til kort bemærkninger. Og jeg vil bare sige, at der vil være maks 10 kort bemærkninger i hele debatten. Ellers sker der en af 2 ting. Der er ordfører, som ikke får ordet. Det synes jeg måske ikke er så rimeligt. Og derfor skal vi enten sammen finde ud af det her, ellers må jeg afskære nogen fra at få korte bemærkninger. Det er sådan, forholdet er. Hr. Martin Geertsen, således oplyst. Tak skal du have. Jamen, så er det med til at komme i gang. Tak for ordet. I Venstre har vi længe ment, at der er behov for reformer på sundhedsområdet. Den tidligere regering indgik i 2019 en aftale med Dansk Folkeparti om en reform af sundhedsvæsenet. Det valgte den nuværende regering så at skrotte uden at sætte noget i stedet. I Venstre fremlagde vi så sidste år endnu et udspil til en reform af det danske sundhedsvæsen. Og jeg vil her trække nogle hovedpointer frem. Vores udspil har så at sige 2 sideløbende hovedsigter. På den ene side har vi haft et mål om at rykke flere sundhedsydelser tættere på den enkelte dansker. Og på den anden side har vi et mål om at sikre, at et stadig mere belastet sygehusvæsen bliver aflastet ved at styrke det, vi kalder det nære sundhedsvæsen. Altså alt det uden for sygehusene. Med det formål at sikre bedre tid til den enkelte patient, både indenfor og uden for sygehusene. Vi foreslår derfor for det første at sikre bedre lægedækning i Danmark. Vi har en målsætning om, at der senest i 2035 skal være 5.000 praktiserende læger i Danmark. På den lidt kortere bane, der vil vi via forskellige økonomiske incitamenter sørge for, at almen praksis, om jeg så må sige,
kan levere mere. Dermed får vi også styrket det frie valg, så den enkelte dansker får større muligheder, når det kommer til valg af læge. Vi vil i den forbindelse også gradvist øge speciallægedækningen i de tyndere befolkede egne af landet. Vi ønsker også at styrke den kommunale del af det danske sundhedsvæsen, dels med det formål at mindske antallet af genindlæggelser, og dels med det formål at minimere antallet af indlæggelser i det hele taget. Jeg synes, vi skal have den målsætning, at flere undgår egentlig hospitalsindlæggelse. Så morsomt er det trods alt heller ikke at ligge på hospitalet. Derfor foreslår vi indført nationale fastsatte kvalitetsstandarder på det kommunale område, så vi får en ensartet høj kvalitet på de kommunale ydelser på sundhedsområdet. Vi kunne foreslå, at man starter med følgende områder: det generelle forebyggelsesområde, behandling af mennesker med kroniske lidelser, rehabilitering af kræftpatienter, patienter med hjerneskade samt patienter med psykiatriske lidelser. Vi foreslår også, at flere og flere behandlinger klares i eget hjem, hvor det er muligt. Meget godt er i gang rundt omkring, men vi skal styrke efterspørgselen på mødet med sundhedsvæsenet fra eget hjem. Og derfor foreslår vi, at der indføres en egentlig patientrettighed på det digitale område. Vi foreslår, at patienter får ret til digital konsultation med sundhedsvæsenet i de tilfælde, hvor det er sundhedsfagligt forsvarligt. Vi mener også, at der skal etableres op til 35 sundhedshuse landet over, hvor vi samler de relevante kompetencer, og der skal selvfølgelig være god geografisk spredning på de nye sundhedshuse, som kan give danskerne lettere adgang til sundhedsydelser af høj kvalitet tættere på. Og i sundhedshusene skal der være plads til mange forskellige regionale, kommunale og private kompetencer og fagligheder. Og udover de pointer, som jeg allerede har fremhævet, så ønsker vi også at indføre en række nye patientrettigheder med det formål at sikre bedre sammenhæng i behandlingen for den enkelte patient. Vi ønsker at indføre ret til pakkeforløb for kronisk syge, medicinske patienter og psykiatriske patienter. Vi ønsker også at indføre ret til en patientansvarlig sundhedsperson, som så at sige kan holde en i hånden, når man som patient bevæger sig på tværs af afdelinger, hospitaler og sektorer i det danske sundhedsvæsen. Og vi vil også indføre årlige helbredssamtaler for kroniske patienter, og endelig vil vi styrke diagnostikken og etablere det, vi kalder ja-nej-klinikker, hvor patienter med vage symptomer hurtigt kan få afklaret, om de lider af for eksempel kræft. Afslutningsvis skal jeg også pege på behovet for at styrke akutberedskabet, især i de tyndere befolkede egne af landet. I Venstre er vi meget, meget klar til at indlede forhandlinger om en sundhedsreform. Vi ærger os over, og det tror jeg ikke sådan står specielt utydeligt. Vi ærger os meget over, at regeringen ikke har haft den samme utålmodighed. Vi skal nemlig se at komme i gang med at styrke det nære sundhedsvæsen for at aflaste sygehusene til gavn for patienterne og for personale. Jeg skal på vegne af Liberal Alliance, Nye Borgerlige, Konservative, Dansk Folkeparti og Venstre fremsætte følgende forslag til vedtagelse. Folketinget udtrykker kritik af, at regeringen 2,5 år efter sin tiltræden ikke har indkaldt til forhandlinger om en sundhedsreform med henblik på et mere robust sundhedsvæsen. Regeringen pålægges omgående at indkalde til forhandlinger, blandt andet med fokus på at styrke lægedækningen, den kommunale del af sundhedsvæsenet, medarbejderforhold, patientrettigheder, akutområdet, hjemmebehandling med videre. Tak for det, og det vil så indgå i den videre debat. Kort bemærkning til hr. Peder Hvelplund, Enhedslisten. Ja, tak for det. Man skulle næsten tro, at ordføreren var underlagt et effektiviseringskrav, så meget man kunne nå at sige på så kort tid. Men så mange andre former for effektivisering, så siger det jo mere om hastigheden, vi siger om kvaliteten. Men nu vil jeg godt spørge ordføreren efter, fordi nu bliver der nævnt rigtig mange ting. Men er ordføreren enig i, at hvis man skal styrke kapaciteten, også i sundhedsvæsenet fremover, så er det nødvendigt, at man også investerer, og at man betaler for de opgaver, man yderligere bestiller? Og betyder det også, at man så anerkender, at man også skal dække det demografiske træk, altså det, at der kommer flere ældre, det skal man naturligvis også lade midlerne følge med til. Og derfor vil jeg bare spørge efter, om Venstre så derfor også er til sinds at stemme for en velfærdslov, som jo ligesom må være forudsætning for, at vi kan lave den her øvelse. Ja, vi har jo al den tid, vi har været i regeringen til stadighed brugt flere penge på det danske sundhedsvæsen. Men jeg er jo sådan set enig med statsministeren i, at det handler jo om ikke bare at bruge flere penge, men rent faktisk også at bruge dem klogt. Og det er jo derfor, vi foreslår og pointerer så kraftigt, at vi bliver nødt til at styrke det nære sundhedsvæsen. Fordi ellers bliver det til gene for patienterne, der skal bruge deres tid på hospitalerne, og det bliver i virkeligheden også dyre. Så det er en god investering at bruge penge på at styrke det nære sundhedsvæsen. Og vi har jo i vores finanslov afsat over 1 milliard kroner i vores finanslovsforslag, over 1 milliard kroner
til præcis at styrke det danske sundhedsvæsen, og her i særlig grad det nære sundhedsvæsen. Hr. Peter Willum. Ja, men nu kender jeg jo godt de finansieringsforslag, som Venstre normalt kommer med, og også gjorde det i forhold til den tidligere sundhedsaftale. Den baserede sig jo netop også på effektiviseringer og på forventede besparelser, man kunne finde ved for eksempel at nedlægge regionerne. Men det centrale spørgsmål står tilbage. Er Venstre villig til også at forpligte sig til, at de midler, der er påkrævet for at kunne dække de udgifter, der kommer til det stigende antal ældre, også i sundhedsvæsen, er Venstre villig til at forpligte sig til også at dække dem? Ordfører? Jamen, vi har, som jeg sagde i min lille betragtning af hr. Peder Hvelplund, jo gradvist brugt flere og flere penge. Jeg tror ikke, der er nogen regering, heller ikke den tidligere socialdemokratiske regering, som ikke satte penge af til at styrke det danske sundhedsvæsen, til at bruge flere penge på det danske sundhedsvæsen. Men min pointe er sådan set den, at vi kan jo bruge, jeg tror det var Søren Brostrøm, der nævnte det her forleden dag, vi kan jo bruge bruttonationalproduktet 2-3 gange i det danske sundhedsvæsen. Derfor handler det jo dybest set om at bruge pengene klogt og fornuftigt, og her mener vi altså, at det er relevant at investere i det nære sundhedsvæsen. Jeg vil bruge Socialdemokratiet. Ja tak, det vil jeg gerne følge op på. Altså klogt og fornuftigt kunne jo godt lyde som besparelser. For det er jo ikke helt rigtigt, det der bliver sagt her. Altså, da den daværende borgerlige regering i aftaler med regionerne, altså kommuneaftalerne, der dækkede man jo ikke det demografiske træk. Det har vi så valgt at gøre, mens vi har fået magten. Og derfor er der en sammenhæng imellem det, og så det spørgsmål, hr. Peter Velblom stiller, nemlig omkring velfærdsloven. Altså, er Venstre villig til at dække det demografiske træk? Det er jo sådan set det der spørgsmål. Man må sige, at det der historikken er, det gjorde man ikke. Og oven i det havde man så oven i købet en grønhøstet besparelse. Og det er jo rigtigt, vi løser ikke det hele med økonomi, men det er trods alt temmelig centralt, om man lader pengene følge med, når der kommer flere ældre. Hvorfor? Jeg synes, hr. Jeppe Bruses hukommelse er kort. Altså ud af de sidste 10 år, der har der været en socialdemokratisk regering i de 6 årene. Bare lige, så vi ligesom får det på plads. Altså der er jo en regeringsperiode fra 2011 til 2015, hvor regeringen sådan set, hvor Socialdemokratiet sådan set havde regeringsmagten. Og igen, altså vi kan jo blive ved med at bruge penge. Jeg tror, vi kan bruge alle de penge, vi overhovedet kan komme i tanke om i det danske sundhedsvæsen. Og derfor handler det jo dybest set om at bruge pengene fornuftigt. Vi kommer også i vores finanslovsforslag fremadrettet til at afsætte penge til sundhedsområdet. Det har vi gjort alle de år, vi har haft regeringsmagten. Og det kommer vi også til at gøre fremadrettet. Hey, Brugs. Men det er jo fint. Men hvis man måler jer på det, I gjorde i de 4 år, I sad ved magten, senest, det er jo ikke så lang tid siden, der underfinansierer jo det demografiske træk. I 3 ud af 4 år. Det 4. år stod det vist 0. Men resten af de første 3 år stod det jo, altså havde en underfinansiering i forhold til det demografiske træk. Det er jo tallene. Altså det er ikke noget, jeg står og finder på. Det kan man jo gå ned og læse. Og derfor er spørgsmålet jo selvfølgelig centralt, også når vi diskuterer velfærdsloven, når vi kommer ind i det her. Vi kommer ikke til at løse det hele med penge. Det er jo sandt. Og det er også derfor, der er behov for afbyråkratisering og alle mulige andre ting. Men det er dog trods alt centralt, at når der kommer flere ældre, og dermed større behov, tak, at man så også sætter penge ned til det. Ordfører, værsgo. Ja, det fremgår jo tydeligt i et svar til Finansudvalget, som jeg regner med, at hr. Jeppe Bruus er bekendt, at i årene 15-19, der brugte vi 6 milliarder kroner på det samlede sundhedsområde. Det står sort på hvidt i et svar afgivet til Folketingets Finansudvalg. Og jeg synes igen, altså, vi kan jo blive ved med at bruge penge i det danske sundhedsvæsen, og det skal vi også. Men pointen er jo at bruge dem klogt, og det er jo derfor, vi siger, hvis vi virkelig skal investere nu her, så skal vi dels investere på sygehusene, men altså også i det nære sundhedsvæsen for at holde patienterne væk fra hospitalsindlæggelse. Fru Kirsten Normann Andersen, SF. Tak for det. Ordførerens svar i forhold til standarder vil jeg gerne dvæle en lille smule ved, fordi jeg tror sådan set, at social- og sundhedspersonalet ude i ældreplejen, de ved godt, at væske er nødvendigt for at forebygge urinvejsinfektioner, og de er sådan set også interesseret i, at flere patienter skal have mulighed for at få behandlingen i hjemmet. Men når det ikke sker, så er det jo typisk fordi, at så vil det være på bekostning af nogle andre opgaver. Jeg undrer mig over, at kommuner og regioner, som ordføreren jo også repræsenterer, at der er den her uenighed om, hvorfor kan man ikke blive enige om, hvordan man løser opgaven i fællesskabet. Hvad er det i de nuværende samarbejdsstrukturer, der gør, at man ikke for længst har fundet en løsning på, hvordan man sikrer patientpleje på patientens betingelser, sådan så man også kan få behandlingen derhjemme? Hvorfor? Ja, det skal jeg ikke kunne sige, fru Kirsten Normann Andersen, men jeg kan jo bare sige, jeg tror, der er jo mange patienter, som oplever, at hvis man
bor i X-Købing, kan man få en type service, og Y-Købing en anden type service. Når man bliver udskrevet fra hospitalet, kan det være et vidt forskellige serviceniveauer, der, om jeg så må sige, bliver leveret. Vi er meget optaget af, at vi får en ensartet høj standard i forhold til den kommunale del af sundhedsvæsenet. Og det er også derfor, at jeg gjorde et lille nummer ud af i min tale her før, og sige, at vi bliver nødt til at have nogle kvalitetsstandarder ude i kommunerne, sådan så at vi har en ensartet høj standard i den service, som kommunerne leverer. Og det er der jo egentlig ikke, som jeg hørte, nogen uenighed om mellem på tværs af regioner og kommuner. Kommunerne, herunder Kommunernes Landsforening, er sådan set også optaget af, at vi får nationale kvalitetsstandarder på sundhedsområdet. Fru Kirsten Normann Andersen. Jeg synes, det kommer til at lugte en lille smule af, at kommunerne de tænker, at hvis vi får de her standarder, så får vi nok også nogle knaster fra regionerne til at løse de opgaver, som regionerne plejer at tage sig af, eller omvendt for den sags skyld. Og hvis ikke vi får nogle... opgaverne skal jo løses under alle omstændigheder. Hvis det er sådan, at man skal foretage eller løfte flere opgaver i kommunerne, og også flere sundhedsfaglige opgaver, så skal vi også have mere sundhedsfagligt personale, end allerede er ansat. Og spørgsmålet er, tror ordføreren på, at vi har det nødvendige personale til at løse de opgaver i fremtiden? Ordfører, værsgo. Nej, det tror jeg bestemt ikke på. Jeg tror, at det her det bliver lidt en kombination af... Og det ved jeg jo af gang, både i regioner og kommuner, det er, altså, hvordan kan de enkelte medarbejdergrupper supplere hinanden bedre? Det er ligesom det ene svar, der er sikkert mange flere, men jeg vil bare pege på et andet også. Altså, jeg synes jo, det er meget mærkværdigt, at der er meget lange køer i forhold til udenlandsk arbejdskraft, både i forhold til læger og sygeplejersker, som står i kø og har lyst til at komme ind og arbejde på det danske arbejdsmarked. Det synes jeg, de skal, hvis de er højt kvalificeret. Tak. Tak til ordføreren. Der er ikke flere gode bemærkninger. Det er Ries på dag, Martin. Jeg ved ikke, om der er nogen den der ude. Så er der en pakke her. Ja, jeg er allerede ude af pandemien, kan du sige. Ja, det håber, du får ret i. Tak for det. Og så er det hr. Jeppe Bruus, Socialdemokratiet. Tak for det. Der er ikke mange, hvis nogen, der kan forudsige store pandemier. Men derfor kan man godt gøre ting i en rigtig rækkefølge, når man står midt i en pandemi. Det var sådan lidt, jeg tænkte, da jeg så indkaldelsen til den her hasteforespørgsel om, hvordan vi styrker vores sundhedsvæsen. Det er vi jo alle sammen enige om. Vi er også enige om, at behovet er presserende. Men der ligger jo i spørgsmålet og i selve indkaldelsen en kritik, en forståelse i hvert fald af, blandt de partier, der har indkaldt, at det nok havde været bedre, hvis der havde været en borgerlig regering. Med Venstre i spidsen, måske stadigvæk med Lars Løkke for bordenden, så havde sundhedsvæsenet haft det bedre, og vi havde været i gang med en reform. Men virkeligheden er jo altså bare en anden, når politik skal prioriteres, og pengene skal fordeles. Og det er måske i virkeligheden her også, at forskellen i dansk politik træder meget tydeligt frem. Når vi som socialdemokratisk regering har lavet økonomiaftaler med regionerne, som jeg var inde på før i spørgsmål til hr. Martin Geertsen, ja, så er det jo, at vi har lavet pengene følge med, når der kommer flere børn og ældre. Og vi har faktisk investeret i de regionsaftaler ud over det demografiske træk. Sidst vi havde Venstre ved regeringsmagten, så var det jo langt fra sådan, og det er jo ikke så lang tid siden, der blev altså afsat færre penge i aftale med regionerne, end det demografiske træk kostede. Og det vil sige, at alt andet lige stod regionerne tilbage med et dårligt udgangspunkt til at drive sundhedsvæsenet, end før Venstre havde regeringsmagten. Selv Venstres egen formand for, eller daværende formand for Danske Regioner, måtte jo ærligt sige, at S-regeringens første økonomiaftale med regionerne i 2019 var det største løft af regionerne siden finanskrisen. Og faktisk har S-regeringens tre økonomiaftaler med regionerne løftet deres økonomi mere end de forudgående seks økonomiaftaler tilsammen. Socialdemokratiet har altså løftet regionernes økonomi med alt 4 milliarder kroner, og dermed styrket vores sundhedsvæsen markant. Så der er forskel. Også på sundhedsområdet, hvor vi har haft en vilje til at prioritere danskernes sundhed højt. Nu skal jeg kort min tid lidt ned i respekt for, at vi når alle ordfører igennem. Så jeg skal ikke gøre så meget af alle de andre gode ting, vi har gjort, som også har nævnt af ministeren. Men i virkeligheden sige, at vi godt kunne prise sig lidt lykkelig over, at Venstres planer om store strukturforandringer med nedlæggelse af alle regionerne ikke blev til noget. Tænk, hvis vi stod midt i det, da pandemien ramte, men det kan man selvfølgelig altid være tilbageudskuende. Ingen kan jo forudsige pandemien. Men jeg må sige, før jeg blev valgt til Folketinget her senest, der var jeg kommunikationschef i Skat og senere i Skattestyrelsen,
og blev ansat i 16, da man stod for at dele skat op i 7 nye styrelser. En udmærket fornuftig beslutning truffet af den daværende borgerlige regering, men også en kæmpe øvelse, som jo ligger enormt meget beslag på ledelse og på medarbejdere, når man skal igennem sådan en reformøvelse. Og derfor virker det meget fornuftigt, at man ikke, når man står midt i pandemien, kaster sig ud i at lave en omfattende omstrukturering eller reform af vores sundhedsvæsen. Som sagt, ingen kan forudse store pandemier, men man kan gøre ting i en rigtig rækkefølge, når man står midt i en. Derfor har vi også sagt, at sundhedsudspillet kommer snarest muligt, og det er også blevet lidt mere konkretiseret i dagens taler fra vores to ministre. Tak for ordet. Og så skal jeg lige sige, inden jeg slutter helt, at jeg har en vedtagelsestekst på vegne af Radikale, SF og Socialdemokratiet, som jeg gerne vil læse op. Folketinget opfordrer regeringen til at invitere til brede sundhedsforhandlinger, jævnfør forståelsespapiret i foråret 2022, når pandemien aftager, med fokus på at fremtidssikre sundhedsvæsenet med strukturelle ændringer, styrke det tværgående samarbejde og det nære sundhedsvæsen, herunder styrke forebyggelsesarbejdet, kvaliteten i behandlingerne, digitale sammenhæng og rekrutteringsudfordringerne. Tak for det. Jeg forstod, at ordføreren kortede ned i sin tale, så vi fik lidt mere tid, og det gav så 3 sekunder. Så det er jo altid noget. Der er en bemærkning til fru Liselotte Blix, Dansk Folkeparti. Værsgo. Mange tak. Altså, jeg vil bare sige, at jeg bliver så træt. Jeg bliver så træt, da vi skal høre økonomiaftaler, og her, I vil bare nedlægge regionerne, så det kan vi ikke. I stedet for at svare på det, der bliver spurgt om, hvornår skal vi i gang med en sundhedsreform? I har jo taget hul på nogen af det. Det siger I jo også. Altså, der er gået ind og kigget på fødselshjælp, der er blevet kigget på sygeplejersker og nogle andre ting. Nogle af de dele, der var i den reform, som vi fremlagde. Men man gemmer måske bare det sidste, altså det, man ikke helt vil være selv om til sidst. Det er det, drejer sig om. Hvornår indkalder man til forhandlinger med resten af Folketingets partier? I stedet for bare at komme med alt det, I gjorde dengang. Skal jeg finde tallene fra sidste gang, I var i regeringen? Hvor meget I så svarede? Svar dog på det, hvad bliver der spurgt om, altså. Ordfører? Det har jeg nu, altså nu har jeg talepapir, og jeg er med på at korte lidt ud, men den del af det svarede jeg faktisk ret præcis på. Jeg henviser også til det, som både sundhedsministeren og statsministeren sagde her tidligere, og der var også ret klart svar. Nu tror jeg, jeg kan spare os for en del sekunder, hvis jeg stopper her. Fru Liselotte Blixt. Men det er bare en gentagelse på gentagelse. Det kunne jo være smart, hvis man sagde noget andet, og man gerne ville noget andet, og hvordan man vil, hvad ting man vil lægge ind i de aftaler, man gerne vil have de andre partier til at støtte op omkring. Man har jo taget nogen, altså man går ud og siger, at vi skal have nære hospitaler, og man skal have det ene og det. Altså nogle af de ting, der faktisk skulle ligge i sådan en aftale, det går man jo ud selv og går ud med. Hvordan vil man så finde et bredt flertal til det sidste? Ordfører? Ja, det er jo så et andet spørgsmål. Altså jeg overlader tryk til sundhedsministeren at fremlægge vores udspil, når det kommer dertil. Og jeg skal ikke gentage det, sundhedsministeren også sagde, og statsministeren sagde omkring tidsperspektivet, som vil også stå meget klart. Og når jeg hæfter mig lidt ved det med økonomien og det med historikken, så er det jo ret væsentligt, at det jo ikke ligegyldigt, om man går ind for regionerne eller ej, for eksempel i den aftale, som daværende VLAG-regering lavede med Dansk Folkeparti. Så er det her Martin Geertsen, Venstre. Tak for det, og lige bare altså, til en start her. Altså, der er jo nærmest ikke et øje tørt, når hr. Jeppe Bruus taler om alle velsignelserne ved regionerne. Altså, jeg er jo så gammel, jeg ved ikke, hvor gammel her Jeppe Bruus er, men jeg kan jo huske, at Socialdemokratiet var imod oprettelsen af regionsrådene. Og derfor er der jo nærmest ikke et øje tørt nu, når det sådan set er, hvad skal man sige, hovedhjørnestelen i den offentlige sektor i Danmark. Så må det ikke vi bare skal lade det ligge ved, at vi har alle vores at bokse med i historikken her i Jeppe Bruus. Så vil jeg godt spørge, fordi hr. Jeppe Bruus stillede mig nogle spørgsmål omkring velfærdsloven. Jeg vil bare spørge hr. Jeppe Bruus, synes hr. Jeppe Bruus ikke, at pengene skal være til stede i det danske velfærdssamfund, inden man bruger dem? Ordfører? Jo, det synes jeg faktisk er en rigtig god idé, at man for eksempel ikke giver ufinansierede skattelettelser, fordi man regner med, at det har nogle dynamiske effekter, der så gør, at man kan hive pengene ind senere, og når det viser, at pengene ikke kommer, så har man finansieret skattelettelserne. Jeg synes faktisk, det er en rigtig god idé, at man sikrer sig, at der er en sammenhæng mellem de udgifter, man udskriver, de indtægter, man har. Hr. Martin Geertsen. Men så må den samme logik jo sådan set også gælde i forhold til, når man bruger skatteborgernes penge til udgifter i den offentlige sektor. Altså, de garantier, som hr. Jeppe Bruus udstikker i forhold til hele den offentlige sektor i virkeligheden, bygger de på en forudsætning om, at pengene er til stede, eller bygger de på en forudsætning om, at det gør man bare uanset hvad? Altså,
jeg synes, at man skylder et svar på, om pengene skal være til stede, før man bruger dem. Jeg synes ikke, det står helt klart. Ordfører? Nu er det ikke min opgave at udstikke garantier. Jeg har lært meget. Jeg ved bestemt ikke alt om politik, men jeg har efterhånden erfaret, at det med garantier, det er sådan et sjældent ord brugt herinde. Det er nok meget smart. Nej, det jeg i virkeligheden henviste til, det var jo de regionsaftaler, hvor det er klart, hvis man siger, at man gerne vil dække det demografiske træk, så skal pengene følge med. Og det er jo sådan set det, vi har gjort i vores regionsaftaler. Vi har lavet de bedste regionsaftaler i 10 år, som daværende formand for Danske Regioner sagde. Så vi har faktisk lavet pengene følge med hver eneste år, modsat det, som jeg i virkeligheden fremhævede, den daværende borgerlige regering gjorde. Jeg har to korte bemærkninger mere. Da det er regeringspartiets ordfører, så vælger jeg at tage de to korte bemærkninger, fordi jeg fortsætter lidt mere interesse her, som måske senere hen. Herr Hans Andersen, Venstre. Tak for det. Jamen, jeg sidder også og undres. Altså, Socialdemokratiet, som var imod oprettelsen af regionerne, som var imod den valgfrihed, vi gennemførte tilbage i 2001, hvor patienterne stod og ventede på ventelisterne i årevis. Men lad nu det ligge. Altså, gør det ikke indtryk på ordføreren, at Lægeforeningen, KL, Danske Regioner, sådan set presser meget på, og nu siger helt klart, at corona skal ikke være undskyldning for ikke at komme i gang. Det er sådan set budskabet, det klare budskab for de mange, mange organisationer, der er derude i virkeligheden. Så gør det ikke indtryk, og så skal jeg bare forstå, er det første kvartal, udgangen første kvartal, der skal både være et udspil og en forhandling, eller var det i foråret? For mig er der altså stor forskel. Og jeg tror sådan set, både patienter og personale, de venter sådan set utålmodigt. Så får vi svar fra ordføreren. Værsgo. Jo, det gør indtryk, når interessenterne henvender sig og kommer med vigtige budskaber. Det gør det altid. Og det andet omkring det præcise tidsperspektiv. Nu bliver det en replik, så tænker man får lejlighed til. Og jeg kan også se på sundhedsministeren, han nikker. Så tror jeg, at der er nogle andre af dem, der skal præsentere de udspil, trods alt svare på det spørgsmål. Ja, Hans Andersen. Nå, det var blot, at jeg tager sådan set ned. Det statsministeren indledte med at sige, det var, at der både skulle komme et udspil og forhandlinger i første kvartal 22, og jeg håber på, at det er det, man står ved, og ikke den der vedtagelse, man har forhandlet på plads med støttepartierne. Det er sådan set det, vi tager ned. Og det er sådan set godt, for det var ikke det, der blev sagt i statsministerens nytårstal. Så det kan jo flytte sig i løbet af 14 dage. Kan vi sådan set komme længere frem og komme tættere på at give patienter og personale bedre svar. Tak. Ordfører, værsgo. Altså, nu har man jo faktisk lige haft mulighed for at stille spørgsmål til statsministeren, og så virker det lidt underligt, at man så stiller dem til den socialdemokratiske ordfører bagefter og svarer på vegne af statsministeren. Så det tror jeg, vil lade være med. Tak til den socialdemokratiske ordfører. Der er ikke flere korte bemærkninger. Det betyder, at vi kan gå videre i rækken. Fru Liselotte Blixt, Dansk Folkeparti. Tak skal du have. Mener ministeren, at det er tilfredsstillende, at regeringen ikke har handlet med rettidig omhu på et så afgørende område for de danske patienter, som det nære og sammenhængende sundhedsvæsen, når man til sydlønne først meget sent i processen finder ud af, at regeringens eget lukkede embedsmandsudvalg ikke har været ambitiøse nok? Og hvorfor har ministeriet ikke grebet ind tidligere, så den nuværende forsinkelse på et halvt år kunne være undgået? Lyder det bekendt? Ja, og jeg kan afsløre, at det var Socialdemokratiets sundhedsordfører Flemming Møller Mortensen, der sagde det i februar 2017. Og samtidig så var der flere samråd, hvor den socialdemokratiske ordfører var utrolig aggressiv og mente, at det var pligtforsømmelse, at man ikke sikrede patienterne en bedre behandling og mere fokus på det sammenhængende sundhedsvæsen. Det var i 2017. Det var også nævnt tidligere, jeg ved ikke, om det var statsministeren eller sundhedsministeren, at man også var efter den tidligere regering. Men så burde man jo have set, at det var noget, man skulle gå i gang med, så snart man fik regeringsmagten. Og det er jo nogle af de ting, som vi i Dansk Folkeparti synes, der er paradoksalt, at man stadigvæk venter. Man undskylder med coronaen,
Men hvis vi nu skal evaluere de sidste par år, så har regeringen jo blot øget uligheden, samt at patienterne tabet på gulvet. Altså, hvem husker de kræftpatienter, der ikke kunne komme til udredning eller behandling? Hvem husker de ældre, der ikke kunne komme hen og få undersøgt deres lunger hos lægen? Hvem husker ikke, at det psykiatriske område bare blev værre og værre? Og så ved jeg godt, at vi taler om en psykiatriplan, og det kommer snart, heldigvis. Den har vi da fået tidsangivet. Men det er så lang tid siden, vi talte om det. Og jeg kunne godt høre sundhedsministeren til samrådet i går fortælle om, at den her store reform, den ville være forfærdelig at implementere midt i coronaen, og jeg er da fuldstændig enig. Det skulle ikke have været en eller anden stor reform, hvor vi skulle flytte rundt på alt og alle. Men de lavt hængende frugter, altså dem, hvor man på kort tid faktisk kunne have forbedret forholdene, og nogle af dem har regeringen jo taget. Det var det, jeg også nævnte til den socialdemokratiske ordfører. Man har jo taget nogle af de udspil, der lå i den reform, som vi lavede. Altså at give nogle rettigheder til fødende, at få nogle flere læger og sygeplejersker, og nogle patientrettigheder, der også kom på psykiatriområdet, men stadigvæk i de små. Men der var rigtig meget mere, vi kunne. Altså i Dansk Folkeparti, der foreslår vi, at man ansat geriatriske sygeplejersker i almen praksis med eget virke. Og det vil netop komme nogle af de ældre patienter til gavn. Også her under coronaen, hvor der har været 5-6 uger for at få en tid hos lægen, hvis de det hele taget vil se dem. Der kunne en geriatrisk sygeplejerske gøre sit. Og samtidig så kunne lægen faktisk tage flere patienter ind, specielt i de områder, hvor der er mangel på almen praktiserende læger. Man kunne også gå ind og sikre nogle sundhedsaftaler, og der kom nogle kvalitetskrav. Ikke mindst i forhold til det stigende antal sengepladser ude i kommunerne. Samt at de her patientrettigheder, vi har, at de faktisk følger med, uanset om man bliver indlagt i eget hjem eller ude i kommunen. For de følger ikke med. Der er stadigvæk kommuner, som tager for kost og logi, var ved at sige, når man bliver indlagt på et plejehjem i stedet for på hospitalet. Det så jeg godt kunne blive ændret meget hurtigt. Og det er jo ikke noget, der vil koste penge her nu. I dag er der stadigvæk social og geografisk ulighed i ældres brug af sundhedsydelserne, og det er der, man bør gøre noget. Og at ja, det irriterer mig, når jeg bliver ved med at sige, jamen reformen handler om at nedlægge regionerne. Vi har jo sagt, det er ikke det, det handler om. Vi har set klart, at det var ikke det, man ville, men alle de andre ting kunne man tage med. Tak. Tak til ordføreren. Og jeg ser ikke, der er nogle korte bemærkninger. Så efter lidt afspritning. Sådan. Fru Kirsten Normann Andersen. Mange tak. SF. Vi har brug for en sundhedsreform. Eller måske har vi i virkeligheden mere brug for at rette op på et udsultet sundhedsvæsen. Det har vi efterhånden haft en del år. Og hvor galt det står til, har vi kunnet konstatere, da vi blev ramt af en pandemi. 2% produktivitetskrav i alt for mange år har strammet skruen alt for hårdt. Og corona blev et forstørrelsesglas på enorme sprækker i sundhedsvæsenet, hvor særligt manglen på personale og sengepladser og beredskab er blevet så tydeligt. Men corona har også vist nogle styrker i sundhedsvæsenet, som jeg også mener skal tages med i det videre arbejde med en reform. Så derfor er det måske slet ikke helt så galt, at vi ikke er kommet i gang endnu. Jeg har eksempelvis hæftet mig ved et større tværfagligt samarbejde, erfaringer med patienter, der blev raske, mens de ventede på operationen, og ikke mindst erfaringer med borgere, der selv tog ansvar, når vi bare blev involveret. Det er erfaringer, som jeg mener er værdifulde for det videre arbejde med en eventuel reform. Derfor synes jeg heller ikke, at det er et stort problem, at en sundhedsreform afventer, at vi har håndteret en epidemi. Jeg har noteret mig, at kommuner og regioner også rykker for, at vi kommer i gang med forhandlinger af en sundhedsreform. Men det har også fået mig til at tænke, hvad det er for nogle meget konkrete udfordringer, som regioner og kommuner ikke mener, at de kan løse i de nuværende samarbejdsfora. Når der eksempelvis ikke er fundet løsninger på afgrænsningscirkulæret, eller når der ikke er fundet løsninger på, at flere patienter kan behandles hjemme, selvom vi faktisk rigtig gerne vil det. Hvad er det så for nogle elementer i en sundhedsreform, som skal løses? Jeg tror jo ikke, at det er manglende viden eller vilje, men nok nærmere et spørgsmål om ressourcer, og måske også
om ressourcerne bliver brugt på den rigtige måde. Derfor så tror jeg i virkeligheden også først og fremmest, at der er brug for en hverdagsrevolution. Jeg har ikke selv fundet på udtrykket, men jeg synes, det er meget godt dækkende for, hvor præcist, og præcist peger ind i noget af det, som jeg tror betyder mest lige nu og haster mest lige nu. Sundhed er et af de mest livsbekræftende fag, når man vel og mærket har muligheden for at bruge gode faglige kompetencer til gavn for patienterne. Men hvad som er mindst lige så vigtigt, det er tid til at løse opgaverne fagligt korrekt, skabe tryghed for patienterne, og de ansatte ved godt hvordan. Jeg synes, at den allervigtigste opgave lige nu er at sikre, at vi får reelle muligheder for at løse opgaverne på den rigtige måde. Og der kommer vi ikke udenom at tale om en sygeplejekonflikt og om kriser blandt personalet, opråb blandt personalet, opråb fra sygehusene. Det handler også om løn, det handler om ligeløn, og det ville være et godt signal, inden vi går i gang med en ny sundhedsreform, og sende et signal om, at en ligelønskommission, den har vi også tænkt os at sende penge efter, sådan så vi får rettet op på uligelønnen i sundhedssektoren. Og så handler det selvfølgelig ikke mindst om flere faste, veluddannede kolleger i hverdagen. Tak for ordet. Tak til ordføreren. Ingen korte bemærkninger. Hr. Martin Lidegaard, Radikale Venstre. Ja. Tak til de borgerlige partier for at rejse debatten og for statsministeren for at stille op. Der er jo ingen tvivl om, at det her er en af de bundne opgaver, som det samlede Folketing står over for. Og i Radikale Venstre er vi heller ikke i tvivl om, at det bliver fuldstændig afgørende for vores mulighed for at løfte den kæmpe opgave, det er at fremtidssikre det danske sundhedsvæsen, at det her bliver en aftale hen over den politiske midte. Ikke bare fordi den så er fremtidssikret, og man kan lave planer, der rækker længere end næste valgperiode, rækker 10 år ud i fremtiden, men også fordi, at selvom vi er meget enige om en række af målene, så tror jeg, at det kræver brede flertal, også på en af det, der er svært, nemlig hvordan man kommer til de mål. Hvis jeg skulle pege på de tre ting, som jeg tror egentlig er fælles sigtepunkter, som jeg hører debatten i dag, som jeg tror, vi på en måde alle sammen er enige om, så vil det jo selvfølgelig være at have større fokus på forebyggelse, som flere var inde på. For det andet, at vi denne her gang kommer til at skulle styrke den primære sundhedssektor. Man kan sige, langt størstedelen af de midler, vi i de seneste 20 år har puttet ind i sygehusvæsenet og sundhedsvæsenet, har jo været til amter og senere regioner, til hospitalsvæsenet, som er kommet, kan man sige, de kliniske indsatser der til gode, dermed ikke mindst den ældre og stadig mere ældre befolkning og de sygdomme, som de har, hvorimod der ikke er kommet særlig mange flere ekstra penge til privatpraksiserne og specialepraksiserne og hele det primære indsats relativt set. Jeg fornemmer, at alle er enige om, at det nære sundhedsvæsen, det primære sundhedsvæsen, denne her gang står for tur. Og endelig, og det er måske det vi, som jeg indikerede i mit spørgsmål, opfatter som den største udfordring, så skal vi sikre, at vi har hænder og hoveder nok. Det kan vi både gøre ved at lave en mindre bureaukratisk sundhedssektor, det kan vi også gøre ved at hente hjælp udefra, udenlandsk arbejdskraft, men det kræver altså også nogle lange, seje træk om at få nogle nye grupper ind på arbejdsmarkedet, om at lave nogle rammer, både økonomiske rammer, strukturelle rammer, skattemæssige rammer, der kan invitere flere grupper ind. Jeg har sådan et skrækscenarie, og det er, hvis det ikke lykkes at skaffe flere medarbejdere til hele sundhedssektoren, så vil de dygtigste fortsætte med at flygte, som i et vist omfang sker der. Ikke så meget, som man kunne frygte, men hvis ikke vi får et ordentligt arbejdsmiljø, vil de flygte ud i privatsektoren, der så kan levere bedre ydelser, som man så forsikrer stadig flere forsikrer sig til, og så kan vi få et skred. Så privatsektoren i stedet for at blive et godt, nødvendigt supplement, som vi i hvert fald støtter fra Radikale Venstre, pludselig bliver vokser uproportionalt i forhold til det, der egentlig, tror jeg, er ønsket herindefra. Så jeg tror egentlig, at de her tre mål, altså forebyggelse, mere fokus på primære sektor, sikre det nødvendige kvalificerede personale og ordentlige arbejdsvilkår for det personale, det kan vi hurtigt blive enige om. Men når det så handler om, hvordan det skal ske, så tror jeg, der starter nogle diskussioner, og hvor
risikoen for at hoppe ned i de sædvanlige skyttegrave og stå og hamre på hinanden og sige, der skal flere penge til, eller der skal lavere skatter til, eller der skal mere udenlandske arbejdskraft til, vil være, kan man sige, fristende, og hvor det bliver fuldstændig afgørende, at vi tør tage alle redskaber i brug i et balanceret, samlet udspil, der har en langsigtet og, kan man sige, strategisk tilsnit. Og derfor tror og håber vi, at vi får de her forhandlinger hen over midten og kan afslutte de her forhandlinger hen over midten, ligesom vi øvrigt burde gøre på en lang række andre områder end lige sundhed. Men sundhed bliver en prøvesten. Vi tror på statsministeren, når hun siger, at vi får forhandlinger i første kvartal, og derfor er vi også med i den vedtagelse, som blandt andet regeringspartiet er med til at lægge frem, og vi ser frem til de forhandlinger. Tak for det. Herre Peter Velblom, en kort bemærkning. Ja, tak for det, og tak for talen. Jeg vil godt bare lige høre, fordi det afhænger jo ikke kun af, hvem man laver aftaler med, men også, hvad det politiske indhold er. Og der har vi jo nogle erfaringer for, hvordan man har behandlet sundhedsvæsenet gennem de sidste adskillige mange år, hvor der har været en reel underfinansiering, hvor man ikke har sikret, at der er fulgt tilstrækkelige midler med til de opgaver, vi har bestilt. Og det ser vi jo blandt andet konsekvensen af nu. Så derfor skal jeg bare høre den radikale ordfører efter, om hr. Martin Lidegaard ikke er enig i, at det er en forudsætning for, at vi kan løse den her opgave, at vi også sikrer, at vi i hvert fald holder status quo i forhold til det, altså at vi dækker de stigende udgifter til det stigende antal ældre, der skal behandles i sundhedsvæsenet. Og derfor naturligvis også, om det ikke er en forudsætning for, at vi kan lave den her øvelse, at vi også får en velfærdslov, som i hvert fald lægger en bund under, ud over at der naturligvis skal investeres for at kunne løse den her opgave. Hvorfor? Der skal ganske give flere ressourcer til. Jeg mener bare Enhedslisten om, at det er bare ikke noget at afsætte flere ressourcer, hvis ikke der er nogen sygeplejersker, læger, jordmødre ansat. Så kan man afsætte alle de midler, der skal være. Det er ingen virkning overhovedet, hvis ikke man kan få det personale, der skal til. Så ja, det skal der. Tror vi, at den rigtige måde at sikre det på, det er en velfærdslov, der bare fastholder status quo i dag, og så fremskriver blindt inden for de forskellige sektorer? Nej, vi tror faktisk, at der skal flere midler til det forebyggende og nære og primære. Og hvilken effekt det så har i forhold til regionerne og sygehusvæsenet, det tør jeg ikke stå og freestyle om her i dag. Vi er med på, at der skal afsættes penge, men om det lige skal følge og så må sige, de nuværende sektorer og så en automatisk fremskrivning, som ligesom ligger i hele ideen om velfærdslov, det er vi ikke overbevist om en rigtig måde at gå til det på. Hr. Peter Velblom. Ja, nu tror jeg, hvis man bekymrer sig om, hvordan man tiltrækker flere sygeplejersker til faget, så var et regeringsindgreb i sygeplejerskonflikten nok ikke det mest fornuftige, og det var radikalt jo med til at lægge stemmer til. Og derfor har vi jo en anden opgave i forhold til for eksempel den vinterpakke, som vi vedtog i finansloven, og videreføre den, så vi kan tiltrække personale. Men spørgsmålet står stadigvæk tilbage, fordi hvis vi skal tilføre midler til at løse de opgaver, som hr. Martin Lidegaard nævner, så er forudsætningen jo stadigvæk, at vi lægger en bund. Altså, at det betyder, at vi går ikke længere ned end det. Og derfor så kan jeg ikke helt forstå modstanden mod at sige, jamen, vi skal i hvert fald have som minimum velfærdslov, der sikrer, at vi ikke går ned i niveau, uanset hvilken farve regeringen har. Ordfører, værsgo. Der er sådan en helt grundlæggende forskellig opfattelse af, hvor dybt problemet med manglende sygeplejersker og arbejdskraft stikker. Vi er med på, at vi skal have bedre arbejdsvilkår for sygeplejerne. Vi er med på, at vi skal have flere af den grund. Men lad os nu bare sige med at gå, som Enhedslisten ønskede, og har lavet, kan man sige, fået sygeplejerskens krav. Hvad så med alle de andre områder, hvor vi mangler medarbejdere i den offentlige sektor? Altså, der mangler jo arbejdskraft overalt, og det kalder på nogle mere grundlæggende økonomiske og sociale reformer, men det kræver, at vi starter med at erkende, at der mangler arbejdskraft i det danske samfund. Tak til jer, Martin Lidegaard. Ikke flere kort bemærkninger, og hvis du lige vil spritte af, Martin. Martin. Tak for det, formand. Hvis der nogensinde har hersket tvivl om, hvilken betydning et offentligt finansieret velfungerende sundhedsvæsen har for vores samfund, så er den tvivl grundigt blevet fejet af bord med coronaepidemien. Her blev det skåret tindrende klart ud, hvor meget det betyder, at vi har et sundhedsvæsen, der kan omstille sig i en akut krise, der er tilstrækkelig kapacitet både i forhold til ressourcer og sengepladser, og et velforberedt beredskab både på værnemidler og vacciner. Og naturligvis gode og anstændige løn- og ansættelsesvilkår for sundhedspersonale, der kan sikre både godt arbejdsmiljø og patientsikkerhed, samt sikre rekruttering og fastholdelse af personalet.
Det er et politisk ansvar at sikre det. Er der så blevet levet op til det? Nej, det tror jeg ikke, man kan påstå. Det, der har sikret, at vi er kommet rimelig igennem epidemien, er en helt ufattelig stor indsats af vores dedikerede sundhedspersonale, ofte på trods af de forhold, vi har budt dem. For forud for epidemien har vi haft en lang række regeringer, der har ført en borgerlig nedskæringspolitik. Både under Fogh, under Thorning og under Løkke er sundhedsvæsenet blevet udsultet af et effektiviseringsregime, blandt andet med det ødelæggende produktivitetskrav, hvor man forventede, at man kunne få det dobbelte for det halve, bare personalet fik en raket bagi. En uanstændig behandling af vores sundhedsvæsen, vores personale og vores patienter. Og derfor så er der brug for at investere i vores fælles velfærd og sundhed. Der er brug for at investere i dedikeret og uundværlige sundhedspersonale og få vendt skruen, så det igen bliver attraktivt at arbejde i sundhedsvæsenet. Og derfor er det også helt centralt, at de initiativer, der blev taget i forbindelse med finansloven omkring vinterpakken, at vi sikrer, at vi får dem videreført, og at vi derudover også får en forpligtelse på, at vi vil leve op til de anbefalinger, som der kommer fra Lønstrukturkomiteen her senere på året. Det er en vigtig forudsætning for en ny sundhedsreform, at vi sikrer, at vi både sikrer en ny velfærdslov, der forpligter skiftende regeringer til, at der følger penge med til de opgaver, vi bestiller. At vi investerer i sundhedsvæsenet, så vi får genopbygget kapaciteten. Og vigtigst, at vi får gjort op med ulige lønnen i de kvindedominerede velfærdsfag, også i sundhedsvæsenet, så vi kan give en løn, der sikrer fortsat rekruttering og fastholdelse af sundhedspersonalet. Det skylder vi. Men der er brug for en sundhedsreform, og det haster. Vi har presset på for at få gang i forhandlingerne, og vi skylder alle aktører, at vi tager ansvaret alvorligt og får lagt skinnerne for fremtidens nære sundhedsvæsenet. Derfor er det uacceptabelt, at regeringen ikke har indkaldt til forhandlinger endnu, og vi ser selvfølgelig frem til, at det sker nu her snarest. Det er helt afgørende, at vi sikrer, at vi får en sundhedsreform, der styrker vores fælles offentligt finansierede sundhedsvæsen, hvor vi investerer i kapacitet og sikrer tilstrækkelige ressourcer, både i det regionale sundhedsvæsen, men også i udbygningen af det nære. Så vi styrker robusthed, styrker forebyggelsen og reducerer uligheden i sundhed. Derfor er det afgørende, at det bliver et tydeligt brud med Blå Bloks tidligere kurs med underfinansiering og urealistiske effektiviseringskrav. Alene fordi de har et ideologisk ønske om at skabe grobund for øget privatisering, hvor prioriteringer i sundhedsvæsenet ikke bliver foretaget efter sundhedsfaglige vurderinger, men i stedet efter, hvordan man bedst styrker bundlinjen hos privathospitalerne. Sundhedsvæsenet er alt for vigtigt til, at højrefløjen får muligheden for at gøre det til en ideologisk legeplads. Det har vi set konsekvenserne af. Så få indkaldt til de forhandlinger, så vi kan få sikret et velfungerende offentligt sundhedsvæsen med nærhed, kvalitet, lighed, godt arbejdsmiljø og høj patientsikkerhed. Det haster. Og så skal jeg lige læse en forslag til vedtagelse op fra Enhedslisten. Folketinget konstaterer, at sundhedsvæsenet er presset på kapacitet, ressourcer og løn- og arbejdsvilkår for det uundværlige sundhedspersonale. Det er konsekvensen af tidligere regeringers effektiviseringskrav og underfinansiering. Det rammer patienter og øger uligheden. Folketinget pålægger regeringen at indkalde til forhandlinger om en sundhedsreform, der styrker kapacitet, fastholdelse og lighed i sundhed. Tak for det, og forslaget til vedtagelse vil indgå i den videre forhandling. Og så er der en kort bemærkning her, Jens Rode. Ja, det er fordi meget kan man jo beskylde Fogh-regeringen for, men ikke nedskæringer i sundhedsvæsenet. Altså, der var en real vækst i sundhedsvæsenet fra 2001 til 2010 på 3%. Og hvis man følger anvisningen fra Danske Patient- og Lægeforeningen, Dansk Sygeplejeråd, FOA, Danske Handicaporganisationer og Ældresagen, så skal man lande på 2% i årlig vækst for at følge med udgiftspresset. Så det er bare for at sige til hr. Palle Velblom, at mange historier kan man spinde om Fogh-regeringen. Men det er simpelthen ikke rigtigt, at der blev skåret ned på sundhedsvæsenet i den tid. Der var en real vækst på 3%. Siden har den ligget på 1%. Hr. Palle Velblom. Men det er jo bare et faktum, at de seneste mange år, der er der ikke fuldt tilstrækkelige midler med i de økonomiaftaler, der er blevet lavet mellem regeringen og
regionerne, og dermed er der også gradvist sket en udhuling af det niveau, der har været i sundhedsvæsenet. Og hvis man ser på den samlede periode over de seneste 30 år, så er der jo gradvist sket en udhuling af reform, eller undskyld, af økonomien. Det er korrekt, der har været nogle år, hvor der er blevet investeret. Det gør vi også lige nu. Altså man kan sige, at med den her regering, der dækker vi jo demografien. Vi tilfører lidt ekstra midler i forbindelse med finansloven, men det er jo ikke nok til at dække det efterslæb i forhold til det øgede antal udgifter, der er kommet i sundhedsvæsenet. Det har vi også et udmærket tal på fra blandt andet Lægeforeningen. Hr. Jens Rode. Jo, men det har bare ikke noget med Fogh-regeringen at gøre. Altså, man skal også lige passe på, at man ikke retter bager for smed. Fordi det var sådan, det er. Og jeg er helt enig, altså jeg er jo enig i, at der er en underfinansiering. Det er jo derfor, jeg hele tiden bliver ved med at sige, få nu genskabt. Det var så den fejl, der skete under Fogh-regeringen. Og dengang var Socialdemokraterne jo enige om, at det var en kapitalbrøler at fjerne skatteudskrivningen fra regionerne. Det handler om vores grundfinansieringsstruktur, der er noget galt med. Men det er bare lige for at sige til hr. Pelle Velblom, at der var ikke nedskæringer i sundhedsvæsenet under Fogh-regeringen. Hvorfor? Men ikke desto mindre var det under Fogh-regeringen også, at man fik, i hvert fald så vidt jeg husker, man indførte effektiviseringskravet, hvor der årligt skulle leveres 2% mere, som et effektiviseringsrationale blev lagt ind. Og det kom jo til at have ret dramatiske konsekvenser de efterfølgende mange år. Nu har vi heldigvis fået gjort op med det. Men udover det er jeg fuldstændig enig med hr. Jens Rode i, at vi burde få skatteudskrivningen tilbage til regionerne, så man netop kunne sikre, at man også kunne tilpasse indtægtsniveauet i forhold til de udgifter, der kommer. Men det er så en helt anden diskussion. Tak til Enhedslistens ordfører. Og hvis hr. Peder Hvelplund... Ja, der bliver gjort spritet af der, det er fint. Ja, tak for det. Så er den næste ordfører fra det konservative Folkeparti, hr. Per Larsen. Værsgo. Tak for det, formand. Og tak til statsministeren og sundhedsministeren for at komme her og kaste lys over, hvorfor regeringen ikke har foretaget sig noget for at styrke sundhedsvæsenet strukturelt, selvom vi blev lovet forhandlinger om sundhedsreform, der skulle foregå sidste år. Nu skriver vi så 22, og reformen er blevet udskudt. Så spørgsmålet er, om regeringen i det hele taget anerkender, at der er et behov for en reform. Om regeringen anerkender, at presset på vores sundhedsvæsen er så stort, og at det ikke er, kun skyldes covid-19. Regeringen kunne jo have begyndt arbejdet i 2019. Den borgerlige regering havde jo med inddragelse af relevante sundhedsmyndigheder, patientorganisationer, lægefaglige selskaber og andre aktører lavet forarbejdet. Den plan, patienterne først, kunne regeringen jo have taget udgangspunkt i. Vi har også hørt sundhedsministeren sige flere gange, at der er masser af gode elementer i den plan. Vi har også forstået, at regeringen vil beholde regionerne. Men de patientrettede elementer i planen, dem er I altså meget, meget velkommen til at bruge sammen med os. For det er uomtvisteligt, at vi har et presset sundhedsvæsen, og presset fortsætter. Vi er nok flere, der har bemærket, at for eksempel KL's formand, Socialdemokraten Jakob Bundsgaard, efterlyser en sundhedsreform, blandt andet med baggrund i, at antallet af diabetikere vokser frem mod 2030, hvilket vil betyde, at der skal foregå 1,5 million flere ambulante kontroller på hospitalerne, hvis ikke man ændrer på organiseringen. Og vi ser jo gerne, at borgerne de bliver løst så tæt på borgerne som overhovedet muligt. Det gør KL også. Det er også velkendt, at der bliver flere ældre, og heldigvis for det. Prognosen peger på en fordobling af antallet af 80-årige, og med alderen, der ved vi også godt, der kommer der flere sygdomme. Det kalder på en styrkelse af den nære sundhedsvæsen, herunder ikke mindst almen praksis. Og vi har jo alt for få praktiserende læger. Ja, det har vi faktisk haft i alt for mange år. Og det betyder jo, at det ikke er alle, der har adgang til en læge, som de kender, som kender sine patienter. Og vi ved jo godt, at det er utrolig vigtigt for patienterne. Og det højner kvaliteten i lægearbejdet og øger patienttilfredsheden, at lægen er velkendt og kender sine patienter. Vi ved også, at de, som er henvist til en klinik med løst ansatte læger, har en højere grad af henvisning til hospitalerne, altså et øget pres på vores hospitaler. Derfor undrer det mig også, at regeringen ikke vil være med til at uddanne tilstrækkeligt mange speciallæger i almen medicin, så vi en gang for alle kan sikre, at alle danskere de får mulighed for at have deres egen læge. I har haft muligheden, men stemte jo imod øget optag, da jeg stillede forslaget her i salen. PLO har vurderet, at der er behov for
at vi kommer op på 5.000 praktiserende læger imod de 3.300, som vi har i øjeblikket, og som jo ikke dækker det behov, vi har i øjeblikket. Vi har i det hele taget behov for, at mere diagnostisering og behandling foregår tættere på borgerne, enten hos de praktiserende læger, hos de praktiserende speciallæger, eller måske i de enkelte kroniske patienters eget hjem. Så spørgsmålet er, hvad regeringen vil gøre for at sikre, at vi alle i Danmark har et velfungerende sundhedsvæsen, som kan måle sig med de bedste i verden. Og nu har jeg så kunne konstatere her, at der vil blive indkaldt til nogle forhandlinger, og det glæder vi os meget til og ser frem til med fortrøstning, fordi der er bestemt behov for, at vi kommer i gang så hurtigt som overhovedet muligt. Tak for ordet. Tak til hr. Per Larsen. Der er ikke nogen korte bemærkninger, så vi går videre fra den konservative ordfører til ordføreren fra Nye Borgerlige. Værsgo, hr. Lars Boje Mathiesen. Tak for det. Ja, lad mig først starte med at sige, at både for mig og for Nye Borgerlige, så er det ligegyldigt, om vi kalder det sundhedshuse, eller om det kommer til at hedde nærhospitaler. Det er ikke en diskussion, vi vil gå ind i. Man kan kalde det, hvad man vil. Det er jo indholdet, der er det væsentlige i det. Og jeg synes også, at vi skal prøve at se fremad. Så kan man skyde på, at den tidlige regering var der nogle effektiviseringer, man ikke brød om. Så skyder man her nu på, at vi ikke... Skulle vi ikke sætte os og så prøve at være konstruktiv i det her, og så se, om vi kan finde noget indhold, vi kan blive enige i. Det synes jeg, tror jeg. Det tror jeg sådan set, borgerne derude, de efterspørger. Vi har spillet ud i Nye Borgerlige med, at vi synes, der skal være et løft på 3 milliarder årligt oven i det, der er. Vi har også fundet finansiering til det. Vi er enige om, at der skal ske en øget decentralisering. Vi synes, det er nogle gode takter, både som var for den tidligere regering, og også som der er for den nuværende regering i det. Det fokus, som jeg synes, man bliver nødt til at have på her, det er de mennesker, som skal varetage opgaverne i det decentrale sundhedsvæsen, som vi gerne vil have. Hvis vi ikke har fokus på de mennesker og give dem nogle arbejdsforhold, så de rent faktisk kan løse de opgaver, vi gerne vil, så hjælper det ikke noget, hvilken struktur man sætter op herindefra. Når sygeplejerskerne derude, de råber vagt i gevær omkring, at de er presset, så er det ikke, selvom det for nogen af dem måske var mere aktivistisk og krav altid om højere løn, så var der også rigtig mange derude, som råbte vagt i gevær på, at deres arbejdsforhold gjorde, at de ikke kunne holde til at arbejde så meget. Ja, jeg ved det. Min kæreste er sygeplejerske og har arbejdet på en hjerteafdeling i 13 år. Og når du har en 12-timers vagt uden at have tid til at komme på toilet, uden at have tid til at spise, kan du godt klare en enkelt dag. Du kan også godt klare det 2 dage. Men hvis du ved, at du lige skal hjem og sove 10 timer, så skal du altså i gang igen. Og har du 2 mere af de vagter bagefter, så kan du ikke. Og så kan du ikke arbejde fuldtid. Men hvis man, når vi laver den her struktur, også kigger på, kan de her normeringer derude gøre, at man godt kan se, fordi de har jo ikke lyst til, de ved godt, at når man går ned på det deltid, så efterlader man noget arbejde til sine kollegaer derude. Og det gør også ondt på dem. Så jeg tror faktisk, at mange vil have et ønske faktisk, og vil kunne se sig i, måske at arbejde flere timer, hvis de arbejdsforhold og de normeringer derude, de fyldte med. Så man havde tid til at spise sin frokost. Man kom hjem og følte, at man rent faktisk havde leveret et fagligt stykke ordentligt arbejde. Så tror jeg, at man vil også kunne se sig selv i at være i det flere timer, og kunne holde til at være i det flere timer. Og når vi kan se, at kun omkring 52% af sygeplejerskerne er på fuld tid, så ligger der jo kæmpe potentiale der. Det samme gælder socioassistenter, hvor det er endnu værre, hvor vi kan se, at omkring 72% af dem er på deltid. Og vi ved også, at de arbejder også i det nære sundhedsvæsen. Når der er så mange få, der arbejder som ikke arbejder fuldtids, jamen så har vi et strukturelt problem derude. Og det skal vi også adressere i det her. Jeg kigger tit på den her måde, når vi kigger på de praktiserende læger, og vi siger, at vi mangler læger. Jamen så kan man jo skyde på den her regering, man kan skyde på den tidlige regering. Men når vi nu sætter os ned og laver det, så lad os nu lave den her demografiske fremskrivning. Så vi kigger frem, og også mange år ud i fremtiden, for at vi kan dække det her. Og så må vi løse det med fokus på,
ikke om det skal være den ene struktur, den anden struktur, om vi skal kalde det ene eller andet, men hvad de reelle behov er der for derude, både for de mennesker, som skal være i systemet, og de mennesker, som skal arbejde i systemet. Det skal være vores ønske fra Nye Borgerlige til de kommende forhandlinger. Tak. Tak til Nye Borgerliges ordfører. Den næste ordfører er hr. Henrik Dahl fra Liberal Alliance. Tak for ordet. Jeg er glad for, at vi får den her debat i Folketinget i dag om det danske sundhedsvæsen. Og det er fordi, da coronakrisen begyndte for et par år siden, der var jeg også sundhedsordfører, og det har været utrolig lærerigt. I de første papirer fra sundhedsministeren, som blev udleveret i marts 2020, der var smertegrænsen for antallet af respiratorpatienter i Danmark ca. 1000. Og nu har det vist sig, at når kampen mod en epidemisk sygdom trækker ud, så den varer i årevis, så er smertegrænsen tættere på 100, end den er på 1000. Og det udløser jo en eftertanke. Hvordan kan det være, at i et rigt land som Danmark, hvor vi bruger en kæmpe stor del af vores bruttonationalprodukt på offentlig service, så er det så svært at levere en robust indsats? Og det er jo tilsyneladende en form for generelt problem, for det er jo ikke bare vores sundhedsvæsen, der har det svært i en langtrukken kamp mod et eller andet. Det gælder for eksempel også for politiet, og det gælder for forsvaret. Vi kan slås mod en sygdom, eller nogle kriminelle bander, eller en militær modstander i nogle måneder eller i et halvt år, men så må kriser helst ikke vare længere. Og man får jo en idé om, hvorfor det kniber med robustheden, hvis man sætter sig ned og kigger på nøgletal. For Danmark har et meget lille forsvar, hvis vi ser på antallet af medarbejdere og mængden af materiel. Vi har en af de mindste politistyrker i Europa, set i forhold til befolkningstallet. Og vi er også et af de lande i Europa, der har den mindste hospitalskapacitet, set i forhold til befolkningstallet. Så det er åbenbart måden, vi gør tingene på. Det er billigt, men det har også nogle konsekvenser, det er der jo ikke nogen tvivl om. Det er ikke en enkelt regering, der har bestemt, at det skulle være sådan. Og det er stort set altid brede flertal, der har stemt udviklingen igennem. Så det problem, vi diskuterer i dag, det har altså noget at gøre med den måde, alle folketing og alle regeringer arbejder på. Når man sidder i en regering, så har man jo ikke bare retten, man har også pligten til at tage initiativet og til at spille ud. Og så skal vi andre nok dukke op og komme med de mest konstruktive udspil, vi kan. Og derfor er vi selvfølgelig glade for at være med i en udtalelse, som præciserer, at regeringen, blandt andet belært af erfaringerne med corona, må tage initiativ til en reform af vores sundhedsvæsen, og at det gerne måtte have været taget for et stykke tid siden. Men jeg tror også, vi er nødt til at overveje spørgsmålet om reformer grundigere. I 2021 der kom der en utrolig god bog om de seneste 20 års reformer i Danmark. Den hedder Entreprenørstaten, og den er skrevet af politologen Sigge Winther Nielsen. Og en af de mange gode pointer i bogen, det er, at de fleste reformer i Danmark siden år 2000 er slået fejl. Hvad enten Danmark har haft en rød eller en blå statsminister. Og hvorfor er de det? Det er de, fordi de ikke var planlagt ordentligt. Fordi de ikke satsede på at inddrage de sektorer, der skulle reformeres. Fordi der ikke var lagt ordentlige planer for at implementere reformerne. Og fordi Folketinget og skiftende regeringer alt for ofte mister interessen, når først reformerne kører over broen fra Slotsholmen og ud til det omkringliggende Danmark, hvor de fleste mennesker faktisk bor. Så opfordringen fra mig i dag, den bliver, vi skal ikke lave en typisk dansk standardreform en gang til, for det er en reform, der slår fejl. En reform, man haster igennem uden grundigt forarbejde og uden at inddrage de medarbejdere, der skal reformeres, som bliver markedsført med doorstep og spin og fanfare, og så bliver den glemt, når det lange, seje træk med reformen begynder. Der bliver snakket rigtig meget om, at vi skal have anden generationsreformer. Det er sikkert rigtigt. Men vi skal også have reformer af den måde, hvorpå vi reformerer. Ellers er den her forespørgselsdebat ikke til noget formål. Tak for ordet. Tak til Liberal Alliances ordfører. Og så er vi nået til ordføreren fra Kristendemokraterne. Værsgo, hr. Jens Rode. Det følger jeg mange år i den her branche, at man synes at have hørt det hele før
i en sådan grad, at man næsten kan føle, at man hører stemmer, eller har levet et tidligere liv. Hvilket jo lige minder mig om, at jeg synes faktisk, det er lidt trist, at vi slet ikke er omkring psykiatrien i den her diskussion. Nu skal den være nævnt her. Men når jeg sådan har lyttet til diskussionen i Folketingssalen i dag, så kom jeg jo sådan til at tænke på, det var jo nøjagtigt det samme som Per Kålund, Esther Larsen, Lone Møller og andre i 90'erne diskuterede her i salen. Altså, det kan godt være, at der er ændret nogle decimaler i diskussionerne, men det er jo ligesom de samme ting, der kommer igen. En meget, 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 meget behagelig overraskelse, eller ikke overraskelse, sådan mener jeg det ikke, undtagelse i den række her, det var faktisk hr. Henrik Dahls tale. Fordi det er jo godt nok at snakke reform, men der er jo en tendens til, for det første, at det meget hurtigt bliver sådan forklædt spareøvelser, fordi vi ikke er villige til at tage en grundlæggende diskussion om vores finansiering, men det bliver også så voldsomt og stort, at det er svært at implementere. Og derfor, selvom jeg også klart mener, at der jo selvfølgelig er en lang række ting, vi skal have diskuteret på sundhedsområdet, og der måske er behov for en reform, så vil jeg alligevel have lov til at fremføre den kætterske tanke, at man kunne jo godt overveje, at sådan en elefant, den skal tages i små bidder. At man tager tingene skridt for skridt, uden at have behov for at vise omverdenen, prøve at se, hvor stort vi kan tænke her. Men at man faktisk tager tingene, således at vi også kan overskue dem herinde. Og ikke mindst, så dem, der skal leve med den i hverdagen, kan følge med. Og der er en fornuftig forventningsafstemning. Jeg ved ikke, om det vil hjælpe, men jeg synes måske godt, at vi kan tænke over det. Det skal ikke afholde mig fra at takke Venstre og andre borgerlige partier for at bringe den her diskussion ind, fordi det er jo vigtigt. Og det er vigtigt, at vi får de her overordnede diskussioner, så vi får sat det i vores egen frontlap, at der er behov for, at vi får diskuteret at gøre det bedre. Men det kan altså ikke nytte noget, at man bliver ved med at bilde befolkningen ind, at vi kan få det hele til det halve. Det kan ikke nytte noget, at man, hvis man diskuterer reform af sundhedsvæsenet, ikke vil diskutere økonomi. Og jeg tror, at Martin Lidegaard nævnte skatteinstrument. Nu ved jeg ikke, hvad Martin Lidegaard tænkte i den sammenhæng. Men for os er det afgørende, at vi får taget et opgør med den finansieringsstruktur, som vi har i dag, som er et åbenlyst problem for, at man også kan løse opgaverne regionalt, sådan som vi har organiseret vores sundhedsvæsen regionalt. Og det er derfor, at jeg gerne ser genopretning af den fejl, jeg selv var med til at lave i sin tid, nemlig at man indfører og genindfører skatteopkrævningen ude i regionerne, så man regionalt kan forventningsafstemme og levere varen i forhold til det, som man diskuterer regionalt. Og jeg kan ikke forstå, at Socialdemokraterne er så meget imod, for de var safthus med imod, dengang vi gennemførte det. Men sådan er der jo så meget. Men det skal være opfordringen herfra. Tak for ordet. Tak til hr. Jens Rode. Og så er vi igennem ordførerrækken og nået til sundhedsministeren, som vil afrunde debatten, inden spørgetimen slutter kl. 15. Ja, mange, mange tak fra mig også for den her debat. Jeg må sige, for nu at være sådan helt ærlig herfra, at da jeg lige skulle forberede mig til den her debat, så var det lidt sådan, okay, er det nu en rituel stammedans, vi skal igennem? Og jeg synes også, at nogle af ordførerne har været nede og læse i gamle samråd, hvor det var, hvor bordene stod anderledes, eller stolene stod anderledes som bordene, og så var der kritik fra den daværende opposition til den daværende regering, hvorfor venter I nu på sundhedsreform, hvad kommer der osv. Og selvfølgelig er der noget af det, det skal der jo være også. Jeg må bare sige, at,
at min skepsis blev gjort til skamme. Jeg synes, det har været fremragende gode indlæg, og jeg synes også, det er indlæg, som peger i en en retning, nemlig en retning til noget, som kan blive godt for vores sundhedsvæsen. Jeg synes sådan set, undervejs i debatten blev vi begavet med rigtig mange stærke indlæg. Og i hvert fald de tre hovedpunkter, som jeg har taget ned, som jeg synes alle har været inde på med forskellige pointer og forskellige begrundelser, så er det altså, forebyggelsen skal styrkes. Og det er jo rigtigt, det er der nok. Det var lige Hans Rode, som nævnte et par nogle tidligere sundhedspolitikere, som nok har nævnt det samme. Der er nok rigtig mange sundhedsministre, der også har stået her på talerstolen lige her og sagt, at forebyggelsen skal styrkes. Det er ikke desto mindre. Det er, hvis vi skal lykkes med at få bekæmpet ulighed i sundhed, og hvis vi skal lykkes med at komme igennem den her store ændring, der jo er i vores demografi i de her år, som man ikke havde tidligere, men som vi har nu her. Og hvis vi skal lykkes med vores mål om at give den enkelte et bedre liv, så skal vi styrke forebyggelsen. For det andet er den her bevægelse i at rykke sundhedsvæsenet tættere på borgerens hverdag. Der har jo været en bevægelse, der af mange årsager, også mange gode årsager, er gået den anden vej, og meget af den specialisering, vi har haft, er jo også en konsekvens af, at Folketinget og med skiftende flertal andet har jo investeret og har prioriteret og har løftet på nogle af de områder, hvor vi jo tidligere lå dårligt i Danmark. Der kan vi se, at nogle af de områder er faktisk ligger vi jo langt bedre nu her. Så nogle af de løft, der er sket, jamen det er jo faktisk, lykkedes. Noget af det er jo så på bekostning af nærhed. Og når vi kombinerer det med den stigning i kroniske patienter, vi ser, altså mennesker, familier, hvor der er familiemedlemmer, der har en eller flere kroniske sygdomme, og det ved vi stiger, og vi kan se, det stiger. Og vi ved, hvor mange kontrolbesøg, hvor mange sygehusbesøg, genindlæggelser og andet, som er med til at gøre livet utrolig hårdt og surt. Der er det også der at få omstillet sundhedsvæsenet til at være tættere på borgerens nærhed. Og det tredje punkt, jeg har noteret ned fra debatten i dag her, det er medarbejdere. Det er den vigtigste ressource i vores sundhedsvæsen. Vi har masser af hardware, masser af instrumenter og masser af kræftkanoner og andet, men det, der virkelig er en mangelvare, og det, der virkelig skal satses på, det er vores medarbejdere. Tiden sammen med patienterne. Og så må jeg så sige, at det er jo altid en fornøjelse, at der er store partier og mindre partier og andet, og til allersidst så kommer nogle af dem, som er lidt mere frie til at komme med deres input, nemlig hr. Henrik Dahl og hr. Jens Rode, som kommer også og sagde, jamen husk implementeringen af det her, og husk nu, hvordan det egentlig, altså målet er jo ikke at lave en reform, vi er så glade at lukke døren, og så har vi lavet det problem, og så er der ikke flere hasteforespørgsler i Folketinget. Målet er jo noget, som det er en supertanker, og der skal justeres noget kurs, og det, den kursjustering og den investering og den robusthedsgørelse, den sker i de kommende år, og det ser jeg frem til at invitere os til forhandlinger om. Tak, formand. Tak til sundhedsministeren. Og så er der ikke tid til, at flere kan bede om ordet, og det er der heller ikke nogen, der har bedt om. Så forhandlingen er sluttet. Afstemningen om de fremsatte forslag til vedtagelse vil som nævnt først finde sted på et senere tidspunkt. Dato for afstemningen vil blive meddelt snarest muligt.